Kør på. Rasmus, velkommen til Ytringsblik podcast. Tak. Vi har glædet os rigtig meget til at få dig ind, og det har vores publikum også, der har været på hver eneste video, lige siden vi lavede den første podcast op, der har folk kommenteret, få nu Rasmus Paludan ind. Stram kurs, Rasmus Paludan. Så vi er meget beæret over din tilstedeværelse. Ja, men jeg deltager jo gerne i den frie presse, som jo er det her, men ikke så meget andet. Mm, fantastisk. Jeg tænker på, hvem er den mest kendte mand i Danmark lige nu? Sidste 12 måneder, hvem har været den mest kendte mand i de Danmark? De sidste 12 måneder? Ja, sidste 12 måneder. Nej, det må så være mig. Ja, tror jeg også. Ja. Ja. Hvordan føles det? Det ved jeg ikke, hvordan det føles. Altså man kan sige, det i sig selv føles ikke som noget som helst. Men mange af de problemer, der opstår på baggrund af det, føles jo rigtig meget. Især, at man kan sige, der er jo to væsentlige modstandere. Det er terrorister, som vil dræbe mig, og så er det staten, som inden for rimelighedens lovens rammer gerne vil dræbe mig. Og det er derfor, det er lidt absurd, at jeg bliver bevogtet af staten mod den første fjende, fordi staten er jo selv den næste fjende. Altså, man ønsker ikke direkte at slå mig ihjel, i hvert fald ikke endnu, men altså, med den udvikling, der er i Danmark, så er det ikke så langt væk. Det kan vi komme ind på senere, hvad jeg mener med det. Men man vil jo gerne for det første tige mig ihjel. Det er jo en taktik, som pressen bruger meget ihærdigt. Og så vil man jo gerne tegne mig som en forbryder. I virkeligheden som en kriminel, uacceptabel person. Ikke? Og det kan man jo især gøre, fordi der er den her paragraf 266B, gruppeforhåndelsesparagrafen. Fordi i stort set alt, jeg bliver sigtet for, er jo den. Der er jo ikke særlig meget andet end det. Så jeg bliver med meget få undtagelser kun sigtet for, at jeg ytrer mig politisk overensstemmelse med, vores vælgere mener. Og det er jo ikke så værdigt for demokrati. Men i forhold til at være kendt... Altså, man kan sige, heldigvis så enormt meget af det at være kendt, er ikke noget, jeg mærker noget til. Okay. Fordi det betyder jo bare, at mange andre på sociale medier med hinanden skriver om mig. Og det er jo de mest vanvittige ting, folk skriver med hinanden om mig. Altså, hvad de skriver til hinanden, som er ligesom helt absurd, har jeg nogle gange hørt. Men det er jo ikke noget, jeg mærker noget til. Så det, jeg mærker noget til, det er for eksempel i går, da jeg handlede i Netto, der var der en teenage pige beriger, som stod og prøvede med meget dårlig evne at ikke vise, at hun filmede mig på sin mobiltelefon. Sådan hun stod sådan lidt i skjul, men ikke helt i skjul. Altså, ja. Det var ret åbenlyst, at det gjorde hun. Og det kan godt være, irriterende. Altså, jeg har ikke noget imod, at folk kommer pænt og beder om et billede. Det er fint nok. Men det her med at gøre, sådan, det er jo lidt chikanøst i virkeligheden, at gøre det skjult på den måde, det er irriterende. Okay. Når du sådan færdes i det offentlige rum, hvor meget af den feedback, du får, er så positiv kontra negativ? Altså, kommer folk også over til dig og siger, hey, du gør fandme et godt stykke arbejde? Ja. Og jeg ved ikke, om det er 50-50, men man kan sige, at man skal også være mere hardballer at komme hen og svine mig til, trods alt, fordi det overtræder de sociale spilleregler mere. Efterhånden ikke mere, fordi alle jo åbenbart synes, det er helt fint normal adfærd. Men trods alt, så for danskers vedkommende, der er det en rimelig stor overtrædelse af enhver form for social norm. Hvorimod det ikke er nogen overtrædelse for de fleste af social norm at sige, at de godt kan lide mig. Og derfor er der sådan, hvis man skal gøre det op procentuelt, så er det en ret stor procentdel. Formentlig flertallet af de oplevelser, jeg har, når jeg går på gaden, som er positivt til gengivelse. Ja, det kan jeg godt genkende. Jeg er også blevet lidt overrasket over i virkeligheden, hvor mange, der kommer og siger noget positivt om mig, men det er nok ikke bare fordi, at det er positivt det hele. Det er nok, som du siger, at det er sgu sværere at skælde folk ud sådan rent socialt. Ja, nu kan der jo også være den lille detalje med dig, at... Ja, der er mange færre mennesker, der har noget imod mig, trods alt. Ja, det var ikke det, jeg mente, men det, jeg skulle til at sige, at der er meget færre mennesker, der har noget imod dig, som kender dig. Fordi dem, der kender dig i stort omfang, dem, som godt kan lide dig. Ja. Hvorimod ved mit vedkommende, der er den mulighed ikke længere til stede, fordi nu er det ligesom hele befolkningen. Og det vil sige, at selvom der er, hvad ved jeg, mellem 5-10%, som elsker mig rigtig meget, så er der jo stadigvæk 90%, som i varierende grader har afsky. Og det vil sige, jeg tror ikke, det er 90%, der har afsky, men der er der sikkert 40%, der har. Men du må blive, jeg går ud fra, at du bliver stoppet meget på gaden. Altså folk henvender sig meget til dig. Hvor normalt kan dit liv være? Det ved jeg nu ikke. Enten er det ikke rigtigt, også har jeg bare vendet mig til det. Jeg synes ikke, at det er helt... Altså nu kan man sige, nu er det måske også begrænset alt til, hvor meget jeg går på gaden.
Fordi for tiden er jeg jo ret meget omkring i bil, ikke? Og det vil sige, at, og så kan man jo også bestille dagligvarer via nettet, kan man sige, ikke? Så mit behov for at gå, altså jeg har ikke rigtig noget behov for at gå på gaden. Der er jo nogle mennesker, som åbenbart synes, det er utrolig vigtigt at være ude i Islands Brygge, når det er godt vejr og sådan noget, og sidde ved det, der svarer til Rådhuspladsen i Matador, bare i hipster Matador, som hedder Kihosk, som ligger ved Sønder Boulevard. Det er sådan et meget hipster sted for alle de fortabte sjæle. Der er jo mange, der godt kan lide at sidde der, og det har aldrig været noget, jeg har haft behov for. Tværtimod er ikke noget, jeg bryder mig særlig meget om, fordi hvis jeg sidder i det offentlige rum, og det var altså også før jeg var kendt, vel at mærke, så vil der jo nødvendigvis være en del mennesker, som har en meget dårlig adfærd. Er der også nogen, der har en god adfærd, men der er også nogen, der har en dårlig adfærd. For eksempel hipster. Vi ved jo, at jeg ikke er særlig, og det kan man jo udlægge så mange ting, men jeg så sige, at det galt nu også, før jeg blev kørt ned. Jeg er ikke særlig positiv indstillet over for folk, der opfører sig dårligt, hvor jeg skal tvunget til at se på det. Og det gælder jo utrolig meget det offentlige rum. Det er svært at undgå at bevæge sig noget sted, uden at det sker i Danmark i hvert fald, ikke? Og især i Vestegnen og Vollsmose og så videre, selvfølgelig, der er nogle steder, der er værre end andre. Så derfor er det ikke noget behov, jeg har, og derfor kan man sige, at det er ikke noget afsavn, for det vil jeg ikke gøre alligevel. Når jeg tager ud og bader om sommeren eller om vinteren, så vælger jeg jo helst steder, hvor der ikke er andre mennesker end dem, jeg bader med. Ja. Ikke kun fordi, at nu er jeg kendt og så videre. Det ville have været valget uanset. Okay. Har du egentlig ændret meget karakter? Altså, jeg kender lidt fra mig selv, at man har sådan lidt en offentlig persona, og man har en privat person. Nu kender jeg dig jo lidt før, du blev Rasmus Paludan, på den måde, du har været min advokat i flere år efterhånden. Synes du selv, det er noget, du lægger mærke til, at du... Altså, jeg synes, jeg er den samme hele vejen igennem. Det man kan sige, det er, nu selvfølgelig vil paraderne være mere oppe, hvis jeg er direkte i den offentlige sammenhæng, i forhold til, at jeg ikke vil sige noget eller gøre noget, som går for tæt på mit privatliv. Det giver sig selv. Jeg synes ikke, at jeg er specielt op på duberne, hvad det angår i forhold til, hvad andre er, men altså... Jeg kan huske, at Hendes Majestæt Dronningen blev spurgt, er det rigtigt, at de nu er i en de facto skilsmisse med prins Henrik? Og så grinede hun og sagde noget i retning af, hvor herre bevares, eller sådan noget. Altså, det var ikke noget, hun ligesom gad sige noget til, ikke? Fordi det er jo, altså uanset hvem man er, så er det godt nok en sviner at få. Reelt så er du ikke gift med din mand. Altså det er jo en sviner, uanset om man er dronning eller hvad man er, ikke? På den måde har jeg det jo på samme måde, kan man sige, ikke? Og forskellen er så bare, at pressen har, og her taler jeg altså om MSM, mainstream media, de har jo ikke nogen moral. Altså så de er ligeglade i forhold til, hvis der er noget negativt, man kan skrive om mig, så skriver de det, uanset hvor privat det måtte være, uanset om det er løgn eller om det ikke er løgn. Hvis der er noget positivt, man kan skrive om mig, så vil de ofte skrive det som noget negativt. Så man går meget tæt på og vinkler alting på en måde, hvor jeg tænker, det er jo helt bindegalt, altså det er jo ikke sådan, det er. Og problemet er jo, hvis jeg begynder at svare på alle de ting, så kan de dyrke det mere, ikke? Hvis jeg for eksempel bliver konfronteret med, hey, du har jo nok en hjerneskade, fordi det har du sagt i retten. Hvis jeg så siger, nej, det har jeg faktisk aldrig sagt i retten, og i øvrigt så er det forkert, hvad der står i dommen, og det passer ikke. Hvis jeg siger det, så kan de bruge år og dag på at undersøge hver eneste detalje omkring den ytring, ikke? Og det er selvfølgelig forklaringen på, at jeg ikke kan kommentere mange ting, fordi hvis man først selv har åbnet porten bare en lille smule ved at kommentere noget, så er der free game for at dyrke det i et væk. Så der er mange ting derude, som jeg ved er løgn. Jeg ved, det ikke passer. Altså. Men hvis jeg bare kommenterer det mindste, så kan de dyrke det i et væk. Ikke? Hvad tror du, det skyldes, at pressen behandler dig sådan, eller pressen har de holdninger, de har? Jamen, det er to forskellige spørgsmål. Pressen behandler mig sådan, fordi de ikke kan lide mig, fordi jeg mener noget andet, end de mener. Og de mener formentlig, og det her, altså man skulle se nogle af de interviews, jeg har lavet med Frihedens Stemme i USA, fordi der er jo virkelig nogle... Helt, altså folk ved ikke, hvilke fantastiske mennesker, jeg har talt med for Frihedens Stemme. Altså hvis de vidste det, det svarer til, at jeg talte med Harrison Ford og Kevin Costner i Hollywood. Altså det er det niveau, jeg har talt med nogle mennesker, der virkelig ved shit. Jeg tror, han hed Steve Coughlin, ham jeg talte med i efteråret sidste år, omkring tidligere major i reserven og analytiker hos Joint Chiefs of Staff i Forsvarsministeriet i Pentagon. Han forklarer meget enkelt, jamen altså hør nu her, som kulturmarxist, og det er der enormt mange i pressen, der er, det er stort set dem alle sammen, så mener man, at det eksisterende samfund, det er helt forkert.
og man mener, at den eneste måde, man kan løse det på, det er at ødelægge det. Og så kan man bygge det gode samfund op bagefter. Og der er jo en meget effektiv måde at ødelægge det nuværende samfund på, og det er, altså, hvis du gerne vil have Bagdad i Danmark, så skal du bare importere Bagdad til Danmark. Og det er en ufattelig effektiv måde at ødelægge et samfund som det danske på. Importere lige en million mennesker, som er totalt voldelige og hader jer rigtig meget. Det kan man næsten ikke gøre på en smartere måde. Men det er selvfølgelig sådan, at hvis det er alt for åbenlyst, for eksempel man gør det på et år, så vil folk nok reagere og sige, hey, det er ligesom hvis man putter en... Er det en frø, man kan putte ned i kogende vand, og så springer den op af vandet igen. Ja. Men hvis man putter frøen ned i lunken vand, og så langsomt lader vandet blive varmere og varmere, så dør frøen ganske enkelt. Ikke? Men tror du, det er bagtanken? Tror du, at de sidder bevidst og har formuleret det her ind i hovedet og siger, det her er målet, og sådan her kan vi opnå det ved at lade en masse indvandring ske? Er det virkelig? Tror du, de er så kyniske? Jeg tror, nogen er, men jeg er enig med dig i, at i stort omfang, der er det jo som ham Oscar, som jeg talte med i forgårs, altså at man bare, altså det er ikke, folk ved jo ikke mere, end de ved, kan man sige. Og hvis de har fået at vide og er blevet fuldstændig indoktrineret med, at alle mennesker er lige meget værd, og det er vores menneskelige pligt at tage imod enhver, der vil få det bedre i Danmark, end der, hvor vedkommende kommer fra, og i øvrigt så vide, vesteuropæiske mænd, de er sådan set lidt mindre værd end alt andet. De er lidt undere, de er lidt dummere, de er mere perverse, de misbruger kvinder seksuelt mere. Hvis man har fået det fuldstændig proppet ned i sig for barns ben, så tror man jo på det. Og det mener jeg, at rigtig mange har, beklageligvis. Og det er også det, som ligesom er forklaringen på, at mange går og synes, at det der er herligt. Altså fordi der er jo ikke nogen, som jeg kan se, som er bare en fuld objektiv, som kan fornægte matematikken. Altså hvis man bare har en fuld forståelse for, hvordan matematik fungerer og statistik, og det behøver man sandelig ikke have af matematik i gymnasiet for at kunne forstå. Altså hvis der er en gruppe A, hvor at der er 100 i den, og så en gruppe B, hvor der er 100 i den, og så gruppe A, de får hvert andet år 200 børn, og gruppe B får hvert andet år 20 børn. Så kan man godt regne ud, at så bliver gruppe A meget større end gruppe B meget hurtigt. Og det er jo ikke, altså, og det er den store konspirationsteori, som hedder The Great Replacement, altså den store udskiftning. Men det er jo ikke nogen konspirationsteori. Det er jo ikke engang en teori. Det er jo bare en analyse af faktum, eller en konstatering af, at hvis en gruppe føder mange flere børn meget tidligere end en anden gruppe, det vil sige, at gruppe 1 får sine børn allerede fra 18 år frem, og de får måske 5-6 stykker, og gruppe 2 får dem først, når de er over 30 og får 2 eller 1, jamen altså, come on, det behøver man jo ikke kalde en konspirationsteori, det behøver man jo bare sige, men okay, du kan også matematik, du kan også regne. Ikke? Jeg tror også, at det segment, der siger, at det er en konspiration, de kæmper mod en stråmand, de siger, at dem, der siger den store udskiftning, de tror, det er sådan en body snatch-teori, at vi alle sammen bliver udskiftet en til en, fra den ene dag til den anden. Og det er jo heller ikke det, som mennesker som dig mener. Overhovedet du mener jo, at demografien skifter over tid, fordi man kan se de udviklinger og fremskrivninger, man har, ikke? Og det har den allerede gjort. Altså, jeg forstår ikke. Det er jo selvfølgelig, fordi pressen ved godt, at de har enormt meget magt, fordi de i stort omfang stadigvæk, selvom der er sociale medier og alternative medier, så er det stadigvæk de fleste mennesker, der får deres informationer fra MSM, beklageligvis. Og derfor har de enormt stor magt, og der ønsker de selvfølgelig, at du ved... Vi har fundet en ekspert, som siger det så meget længere tid. Okay, men den ekspert, han tog fejl, da han sagde noget for 20 år siden. Fordi det, han sagde, ville være tilfældet om 100 år, det var så tilfældet for 10 år siden. Ikke? Altså, så det er en enorm påvirkning af meningsdannelsen løgnagtigt. Og jeg kan godt blive virkelig, virkelig... deprimeret, ikke ordet, fordi jeg vil anbefale jer, hvis I har tid til over, så læse de 10 bøger af Sjøvald og Valø om efterforskeren Martin Beck. Men i hvert fald kan man sige, at den 10. bog, den hedder Terroristerne, og der har vi altså en superterrorist. Nu var forfatterne jo marxister, så derfor giver det mening, at superterroristen selvfølgelig er hvid sydafrikaner. Ha, men uanset det... Det er en nutid, vi taler om nu. Den pågældende roman foregår i 1975, men okay. Altså stadigvæk. Okay. Ikke? Altså nu er det jo ikke sådan, at alle hvide sydafrikanere er onde mennesker, vel? Det kan også være, at der er masser af sorte sydafrikanere, som er onde mennesker, ikke? Men i hvert fald,
Der stod bare i den alvidende fortæller, skriver bare, at en mand i Reinhard Heydts position, det var det, han hed terroristen, havde ikke, det er sjovt. Noget nazistisk inspireret. Meget, det var sådan, altså, det var tåbe. Havde ikke den luksus, han kunne tillade sig at være deprimeret. Og det var derfor, jeg skulle til at sige, at det bliver meget deprimeret af, men altså, den luksus har jeg jo ikke, fordi der foregår alt for meget, og jeg mener bestemt, at jeg er i en kamp for, at danskerne skal overleve. Og så er det meget fint, at man har det så maligt nu, at man kan grine det og sige, hvor er du fjollet, det går da fint. Og så kan man sige, altså ved du hvad, jeg ved ikke, hvor fint det går. Det er muligt, det går fint der, hvor du bor. Men altså, det er jo kun et spørgsmål om tid, før det går. Man kan jo se nogle historiske data, se hvordan det udvikler sig. Men jeg tænker, inden vi hopper ned i den her fremtidig melting pot, ja, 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 af kultur, så kunne jeg godt tænke mig at høre Henrik Sass op til valget. Mm-hmm. Der var der nogle ting, der skete med ham. Og jeg tror, der var mange rygter, der florerede omkring hans chemsex og stoffer og alle mulige ting og sager. Det var der ikke noget, der blev nævnt i medierne sådan rigtigt. Ikke meget, nej. Hvorfor kan medierne lade ham ligge, Henrik Sass ligge, som er en af de vigtigste personer i Socialdemokratiet på det tidspunkt? Men så kan de rode i alt, fordi jeg synes, der har været rigtig mange rygter. Hver eneste gang, der har været et rygte om dig, ja, så har man samlet det op, og så er det blevet undersøgt, og så er det blevet pumpet ud, selvom at det egentlig ikke har noget med din politik at gøre. Ja, ja, og der var også nogle gange pumpet ud på en måde, hvor folk sidder tilbage og siger, hvad er det der? Altså, jeg tror, at jeg havde et domæne, der hed sådan noget med en smuk mand eller sådan noget, .dk. Ja, det kan godt så, ringede ekstrajournalisten og spurgte mig, hvad er det? Og sagde, at det ved jeg virkelig ikke, men jeg har vel haft et billede af mig selv, fordi jeg kan godt være sådan et glad. Nu var jeg jo 10 år yngre på det tidspunkt, så jeg, altså, hvis jeg ikke er en smuk mand nu, så var det i hvert fald for 10 år siden. og så sådan, men det er meget mistænkeligt, du ikke kan huske det, siger journalisten. Så jeg sådan, nå, men altså, det må du synes, ikke? Og så bliver der den mest absurde artikel ud af det, hvor at de jo i virkeligheden ikke kan konkludere noget som helst, for de aner intet. Så det er bare sådan, at Rasmus Paludan havde den her hjemmeside, som vi ikke ved, hvad lå på, og han siger, at det måske var et billede af ham selv. Ja. Og det er så historien. Og det er bare, altså, det er jo viser, hvor ekstremt det er, ikke? Altså, det er jo ligesom hvad som helst, som kan bruges til noget. Og så var der nogle af mine selskaber, som havde afleveret deres regnskab for sent, hvilket, vil jeg sige, det er ikke særlig unikt, vil jeg så sige. Nej, det sker meget normalt. Det sker meget normalt. Og så var der også en eller anden revisor, som var citeret for, ja, men det er vist ikke verdens undergang, det er sådan rimelig normalt, at det sker. Mm. Og i øvrigt var det jo ikke, at det var ikke hvert år, hvert selskab overhovedet, vel? Det er jo også bare sådan en skandale, og sådan noget. Hvordan kan du overhovedet være politiker, hvis du ikke kan aflevere det regnskab til tiden? Og det er bare hele tiden, vinklerne er sådan. Og man kan sige, det er jo, jeg synes jo ikke, det er relevant for offentligheden, om Henrik Sass Larsen har kemisk sex i et eller andet homoseksuelt orke. Eller et heteroseksuelt orke, for den sags skyld. Det er jo vedkommer ikke offentligheden. Men hvis det er sådan, at han ikke passer sit arbejde, fordi han har fået en psykisk skade af, at han har taget alle mulige kemikalier, så nærmer vi os noget, som har relevans. Det er ikke? Og det er den her gyldne kæder-ting, som pressen forsvarer sig med over for mig. De glemmer bare, at jeg har ikke nogen gyldne kæder. Det er det, de glemmer, ikke? Men den bruger de over for mig, til de kan skrive hvad som helst, ikke? Altså, det kunne jo være, at der var også en artikel, Berlingske skrev mange tåbe artikler, de løg jo i den grad. Og det, der interesserede mig mest, var i virkeligheden, at der var en konflikt mellem mig og en medstuderende på latinstudiet. Det er jo, ved de fleste, ingen af de to parter ønskede at udtale sig til pressen på noget tidspunkt. Jeg ønskede ikke at udtale mig, og han ønskede ikke at udtale sig. Mm. Og det vil sige, at vi har altså en situation, hvor at to private mennesker har haft en eller anden form for konflikt, og ingen af dem ønsker at sige et pip om det, og alligevel skal man bruge over dag på at tale om det i offentligheden. Er det den sag med en, der hed det samme som dig, eller er det den sag med nogen, hvor der blev taget billeder? Ja, der er ret mange ting, der skete på samme tid, synes jeg. Nej, det var sådan set 10 år mellemrum mellem de to ting, du refererer til. Men man kan sige, det er jo ikke en hemmelighed, at der var en anden, der hed det samme, hvor han så til sidst ændrede navn til noget andet. Det er jo ligesom, den sag, den lå i starten af nullerne, ikke? Og det kan han jo så glædes over i dag formentlig, eller være ked af, det ved jeg ikke. Men jeg kan sige, de andre, der hedder det samme som mig, de findes jo også. De har bare sat sådan en label på deres podcast, hvor der står, de er ikke ham. Ikke den Rasmus Paludan. Hvis der skulle komme en eller anden med en økse. Det er en ting, og jeg synes ikke, at det er særlig unikt, at hvis man begge to læser jura, og man har det samme navn, og den ene synes det modsatte af den anden, så er det jo ikke mærkeligt, at det kan være generende.
Altså, det er da meget normalt. Men hvad var det, der skete den sag? I havde gået i samme skole eller sådan noget? Vi havde gået samme gymnasie, dog 2 år for skudt. Okay. Og så læste vi begge 2 jura. Det var så absurd. Ja, og så, altså han ville jo gerne selv promovere sig, han ville gerne være berømt verdensberømt statsminister, ikke? Okay. Og det, den ambition, ved jeg ikke, jeg havde i hvert fald ikke, jeg gjorde ikke noget ud af en sådan ambition på det tidspunkt, sådan vil jeg sige, ikke? Hvem vil ikke gerne være enevældig hersker? Det er der sikkert mange, der gerne vil, ikke? Men så synes jeg ikke, det er så mærkeligt, at vi pænt siger, at lad nu være. Altså, så kald dig dog dit fulde navn, for du hedder jo ikke rent faktisk det samme. Du hedder jo rent faktisk noget andet. Okay. Så kald dig dog det andet, du hedder, sådan at man kan kende forskel på os. Han havde flere efternavn. Ja, eller okay. Han havde et mellemnavn. Det var Paludan, og så havde han efternavn som noget helt andet. Og hvis han absolut vil bruge Paludan, fair nok, men så brug også lige dit efternavn, som du øvrigt skal, sådan at man kan kende forskel på os. Det synes jeg ikke er urimeligt. Det kan være, andre synes, det er urimeligt, men altså, jeg kan bare sige, lovgiver synes ikke, det var urimeligt, fordi jeg henholdt mig bare til, hvad loven var. Så derfor synes jeg ikke, at det er særlig unikt. Man kan selvfølgelig sige, at det er usædvanligt måske. Meget usædvanligt. Men det var jo så heller ikke mig, der havde valgt af omstændighederne, at skulle være sådan. Og så vil jeg også sige, at der er jo ikke nogen, jeg har aldrig selv påstået, at jeg ikke er stædig. Altså tværtimod har jeg jo sagt mange gange, at jeg er meget standhaftig. Og du fremstår meget stædig engang. Så det kan man så være enig eller uenig. Jeg mener sådan set, det karaktertræk er meget vigtigt i den position, jeg har nu. Ja. Så det er det. Og den anden sag, jamen altså i bund og grund, så har jeg jo sagt... Var du en bedre jurastuderende end Rasmus Paludan 2? Ej, det mener jeg bestemt, jeg var. Okay. Men nu var jeg også en usædvanlig dygtig jurastuderende. Hvad er der egentlig blevet af Rasmus Paludan 2? Men han blev jo også kørt ned. Nej. Jo. Det mener du ikke. Men han har i hvert fald erklæret offentligt, at han fik en hjerneskade. Okay. Så jeg ved ikke, hvad han laver. En spejling? En mærkelig sort spejling af hinanden? Nej, hvor er det mærkeligt. Jeg hører, at jeg bliver sådan for larm til mode her, for jeg synes ikke selv, det er sjovt nemlig, men alle andre i verden synes, det er ufattelig morsomt. Det er et vildt tilfælde. En af mine venner drillede mig med det i 10 år i træk, så det, jeg bliver lidt træt til sidst. Men altså, det er... han var i øvrigt, altså ikke nogen, der kender ham i dag, men han var faktisk ude at lave en YouTube-video, som blev set af 500 mennesker eller sådan noget, okay. Hvor han sagde, at hvis det er sådan, at den anden Rasmus har en hjerneskade, så skal man sgu da ikke gøre grin med det, fordi jeg har rent faktisk en hjerneskade. Det er ikke særlig fedt, fordi man kan ikke se på folk, om jeg har det og sådan noget. Men altså, jeg sagde bare til BT, da de studerede op, så sagde jeg, jeg gider ikke kommentere alt det der, jeg vil bare sige, hvis folk mener, at jeg har en hjerneskade, og derfor ikke er i stand til at repræsentere deres politik ordentligt, så kan de jo lade med at stemme på mig. Det er jo en god løsning, ikke? Og så kunne jeg også tilføje, at ikke så mange med hjerneskader, som kan gennemføre jurastudiet og blive advokater og få møderet for landsret, trods alt, så kan folk jo konkludere sit, ikke? Men i hvert fald, det var den ene sag, og den anden sag var jo i bund og grund bare, at 2 mennesker havde nogle uoverensstemmelser, og... altså det, man kan sige, det er, at rent hypotetisk, hvis man skal tale om andre situationer, som kunne spejle nogle gange, så er det klart, at hvis A gør noget, som B bliver sur over, så kan det være, at B gør noget tilbage, som A bliver sur over. Og nogle gange kan A jo fejlvurdere graden af surhed, som bliver skabt hos B, og derfor også undervurdere, hvor meget Newtons tredje lov kommer til at tage effekt. Mm. Det er nok en rimelig beskrivelse, tror jeg. Og... så kunne man så håbe, at folk lærte noget af det, men det tror jeg ikke. Men i hvert fald, det er jo også noget, hvor man kunne have lyst til at kommentere rigtig meget. Ikke? Mm. Jeg kunne jo sagtens have lyst til at sige, hallo, det er sgu da mig, der er offeret her. Nu skal du høre alle de ufattelige krænkelser, jeg er blevet udsat for i årvis. Ja, du har været god til ikke at snakke om det. Altså, det er folk, der vil snakke med, man kan sige, det er medierne, der hiver sagen op, og så anklager de dig om et eller andet. Men du vælger ligesom ikke at snakke om det. Og det er jo, men det er jo også, fordi det rager ikke folk for det første. Og desuden, så var der jo også underskrevet et forlig om, at ingen af os skulle sige pip. Og det synes jeg sådan set, det er fair nok at respektere. Det er så, altså, nogen kunne jo selvfølgelig godt omgå det forlig ved bare at få alle mulige andre til at sige ting, som man havde fortalt dem, ikke? Men det kan jeg i hvert fald sige for mit vedkommende. Det har jeg jo ikke gjort. Jeg har ikke fået andre til at sige ting om den sag. Jeg tror, der ville kunne blive lavet en rigtig god film om dig på et tidspunkt. Du har oplevet ret mange vilde ting, synes jeg. Ja, det har jeg. Altså, det virker som om, at der kunne godt være sådan en virkelig... Altså sådan en too good, eller sådan for vild til sand, altså for vild til virkeligheden. Ja, du kan make this up. Ja, lige præcis. Ja. Hvem skulle spille dig så? Ulrik Thomsen? Ja, hvem skulle spille dig? Altså en eller anden meget attraktiv ond mand, tænker jeg. Hvad med ham der, the Knight of Flowers i Game of Thrones?
Night of... Nå, ham der... ja. Hvad fanden er det? Loras Tyrell. Ja, ja, ham der spiller Iron Fist i det der Marvel-tv-serie. Det ved jeg så ikke. Tror jeg kan se ham for mig. Eller, ja. Eller hvis I har set Merlin, ham der spiller, prins Arthur i Merlin. Ja, ja, ja. For eksempel. Altså, ja. Hvis I selv skal vælge. Ja, ham... Det er et godt valg. Ja. Det er et rigtig godt valg. Ham der spiller prins Arthur, jeg synes han ligner... ret meget Freddie Mercury, da han var meget ung. Det kan godt være. Sådan lidt, han hedder jo Bradley James, kan jeg sige. Ham, der spiller utroligt, jeg kan huske det. Kan du godt lide Merlin til? jeg har i hvert fald set hele Merlin-serien, så det er meget afslappende underholdning. Jeg har også set den. Den er god. Men det er også sådan på et plan, hvor man ikke behøver at tage det alt for alvorligt. Ja. Så var sådan, det er meget hyggeligt, ikke? Ja, det er rimelig chill. Ja, BBC har lavet nogle meget gode sådan nogle serier. De havde altså Robin Hood på et tidspunkt, der var ret god. Ah, okay. Så de har lavet nogle meget gode Game of Thrones er ikke på samme måde en slappe af ting. Den er simpelthen for intensiv til det, ikke? Men der vil jeg sige, Merlin er mere sådan relax, ikke? Altså, det værste, der sker, det er, at Merlin bliver sat i gabestokken i en time, fordi han har fornærmet Arthurs valg af skole. Og man skal ikke sidde med noterne og holde styr på alle personerne i Game of Thrones. Det er ufatteligt. Vi har faktisk fået et scoop i podcast. Nu er Rasmus Paludan han ser fjernsyn en gang imellem. Ja, ja, ja. Du er ikke altså, 100% på arbejde altid. Jeg vil du er sige, også... at det er jo ikke Flow TV. Det er jo, hvad hedder det, Merlin så jeg rent faktisk på sådan nogle Blu-rays eller DVD'er. Og Game of Thrones så jeg jo de første sæsoner på Blu-ray, og resten så jeg på pay-per-view, hedder det vel, ikke? Altså på, hvad hedder det, podcast. Eller ikke, hedder ikke podcast. Hvad hedder det? Streaming. Streaming hedder det, ja. Torrents. Jeg tror, vi skal passe på, hvad vi siger nu. det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Du skal ikke sidde og reklamere for forskellige torrent-klienter, som Qubit Torrent for eksempel. Det vil være meget upassende. Det vil være, ja. Man skal ikke snakke om U-Torrent og sådan noget. Jeg jo har sat mig ind i... Du er nødt til at følge med i, hvad mainstreamen det bliver jeg nødt til. Hvad interesserer du dig egentlig for uden for politik? Alting i hele verden. Ja. Det er derfor, jeg ved så meget, forstår du, fordi jeg er super nysgerrig. Okay. Så jeg vil sige nogen ting mere end andet. Jeg vil sige, sport nok ret lavt på listen. Okay. Det er mere sådan, at jeg kan tale med en lille smule, når der kommer folk på gaden. Men det er så også det. Fordi jeg har ligesom Sali Jytte Hilden, nej, hun lever der stadigvæk, sagde, da hun var kulturminister, hun sagde nemlig, jeg har det med sport, som jeg har det med sex. Det er sjovere at deltage i, end det er at se på. Og det har jeg også. Altså, jeg dyrkede underholdningsrugby i 7 år, og nu prøver jeg så at få det her fodboldhold op at stå, danernes soldater. Så jeg har det også sådan, at jeg synes, det er sjovere at deltage i, end at se på. Men det betyder jo ikke, at jeg fordømmer folk, der godt kan lide at se på det på nogen måde. Det er bare ikke lige min interesse, men jeg har jo så alle mulige interesser, som de sikkert heller ikke deler. Så bortset fra sport, så interesserer jeg mig ret bredt for ting, men selvfølgelig især for ting, som er relevante for mit kald. Og det vil sige, det er jo samtidshistorie og... dansk historie og islams historie og kultur, altså spørgsmål om forskellige kulturer og sociale normer og retssystemer og teologien inden for islam og kristendom og andre ting. Det er selvfølgelig noget, jeg har særlig interesse for, men det betyder jo ikke, at der ikke er andet, der også er spændende. Men det er noget, du slapper af til? Altså, sidder og læser teologi virker som lektie mere end afslapning? Nu kan man sige, at det er jo en nødsituation, som det er jo svært at gøre det op i, hvad der er fritid og hvad der er arbejde, fordi vores opfattelse er jo, og det er jo det, der giver os sådan en utrolig energi i virkeligheden, at vi står ligesom på en knivsæg i forhold til, om danskerne uddør. Og for mig at se, så er det jo utroligt, at folk ikke fatter det. Altså folk tror, jeg laver sjov, altså nu er det lidt funny her, men hvis man undersøger tingene, så er det ret åbenlyst for mig. Ellers ville jeg jo heller ikke være villig til alle de problemer, som opstår i mit liv for mig med hensyn til det. Jeg kunne sådan set have levet rimelig komfortabelt, hvis jeg bare havde arbejdet fuldtid som advokat. Nu har jeg ikke på noget tidspunkt arbejdet fuldtid som advokat, fordi det var jeg lidt for afslappet til. Men jeg vil så sige, at man kan leve rimelig komfortabelt ved at arbejde kun halvtid som advokat. Og det kunne jeg jo have valgt at gøre. Ikke? Men og i stedet for så valgte jeg altså noget, som ikke rigtig har givet mig nogen, i hvert fald ikke officielt nogen særlig fornøjelse. Det har gjort nogen, der gerne vil slå mig ihjel. Så jeg kan ikke bevæge mig frit, og jeg skal hele tiden være omgivet af politifolk og gøre, hvad de siger, hvilket er meget frihedsindskrænkende. Man vil gerne putte mig i fængsel, og det opnås formentlig på et tidspunkt. Hvem ved, altså. Det er heller ikke særlig rart. Man vil gerne fuldstændig fremstille mig som en uvederhæftig, løgnagtig, kriminel, voldelig, sædelighedsforbrydende psykopat. Det prøver man meget ihærdigt på, og alle de ting er jo ikke noget, som er specielt fedt, altså. Så det eneste, som jeg har kørende for mig, det er jo, at der er jo en hel masse mennesker, som er meget taknemmelige over for mig. De findes jo rigtig mange, altså de findes jo i mange tusinder heldigvis, ikke?
Og så selvfølgelig også vidstheden om, at alle de ting, jeg har nævnt, som er skidt for mig, de er ikke garanteret. Og det er ikke 100% sikkert, at de her ting kommer til at ske. At jeg bliver skudt af nogen og dræbt af en terrorist, det er ikke 100% sikkert. At jeg kommer i fængsel er ikke 100% sikkert. Det kan jo ende med betinget domme, hvem ved. Ikke? Der er også fodlænke, der er sådan forskellige muligheder der. Ikke? At jeg bliver tegnet i offentlighedens øjne som alle de her forfærdelige ting, det er ikke 100% sikkert. Men jeg ved, at hvis vi ikke gør noget, så er det slemme, nemlig at danskerne stopper med at eksistere, eller eksisterer ved, at vi bliver en eller anden form for sexslaver og slaver i øvrigt, det er 100% sikkert. Så det er jo i virkeligheden en cost-benefit-analyse her, ikke? Altså, hvad skal jeg så vælge, ikke? Og så vælger jeg selvfølgelig at gøre det, fordi jeg ved, at hvis jeg ikke gør det, så er det i hvert fald garanteret. Var det noget, du tænkte over, inden du kom ind? Altså, da du var... Ja, da du det var noget, jeg tænkte over. Ikke alle de negative konsekvenser. Men man kan sige, jeg har vel haft i baghovedet, at når jeg nu ved, at det kommer til at ske, hvis jeg ikke gør noget, så bliver jeg nødt til at gøre det, hvorimod alle mulige andre ting, der er det ikke 100% sikkert, det sker. Men da du stod sådan for, lad os sige, 3 år siden i det der sådan lidt blå rollespilsagtige jakke, du havde. Du fornærmer nu min frakke, som jeg selv har designet. Okay, din meget nydelige frakke. En meget nydelig frakke, som var blå med gråt revir, ja. Ja, som du havde på i starten, som du ikke rigtig har på længere. Jamen, det er fordi skudsikre veste, de fylder så meget. Det er også derfor, at folk siger, at jeg er fed, men altså, så prøv I at tage en skudsikre vest på. Ja, der skal lige noget kevlar på. Det er ikke så fedt, vel? Men altså, jeg vil så sige, at jeg har dem på, når jeg ikke har skudsikre vest på. Men nu har jeg måske også taget en anelse på, fordi det er ikke sådan, det er den sundeste sådan i forhold til ernæring, at skulle spise trash food i safe houses i 4 måneder på et år. Så det er også en betragtning. Men da jeg stod på du taler om Nyhavnstalen 1. oktober 16, ja, som var floder af blodtalen, som jo jeg jo sjovt nok ikke blev tiltalt for. Og det er ikke sjovt nok, fordi der var ikke noget... Altså det, blev du sigtet for det? Jeg blev sigtet for... der opgav Rigsadvokaten det. Jeg blev sigtet for 266B. De ringede fandme på min fødselsdag og sigtede mig for det. Og så da jeg sagde, kunne du ikke have ringet på en anden dag? Så nej, det må du undskylde. Okay, idiot, tænk selv. Læs dog min CVR-nummer. Nå, men i hvert fald... Rigsadvokaten droppede det simpelthen, fordi der blev sådan set ikke nævnt muslimer med et ord, så det var svært at føre den sag. Og i øvrigt, så var det jo heller ikke muslimer, jeg talte om. Jeg talte om præcis det, jeg sagde. Jeg talte om fremmede fjender, som jeg definerede som fremmede personer, som hader Danmark og danskerne. Hvem anmeldte dig? Ja, det ved jeg så ikke. Det ved jeg måske godt, men det har jeg glemt, fordi det var ret uinteressant. Men altså, du ved de her forfærdelige mennesker, som aldrig tør sige et pip selv, men som anmelder folk for hvad som helst, ikke? Men der havde jeg jo allerede besluttet mig for, at jeg havde ikke forudset, hvor det ville ende. Altså jeg har ikke sagt, om 4 år, der kommer jeg til at være den mest kendte mand i perioden på et år i Danmark og blive omgivet af PT-folk. Den havde jeg ikke set. Det må jeg ane om. Men man kan sige, jeg var godt klar over det i efteråret 15, hvor jeg underviste nogle forfærdelige uforskammede elever på jurastudiet, som jo klagede over mig, fordi jeg havde skrevet, at hvis man voldtager europæiske kvinder, skal man ikke have lov til at være i Europa. Det var sådan lidt, det synes de var meget upassende. Jeg skulle fyres for det, fordi sådan nogle rabiate holdninger kunne man ikke have. Det havde jeg skrevet på min Facebook. Nå, du har skrevet det på din... Nå, jeg tænkte, du har skrevet det på tavlen. Nej, du har skrevet det privat. Noget ja, ja, ja. Nå, for jeg begyndte jo ikke at ytre det i undervisningen. Nej, det var det, jeg troede du... Men okay, så du har ytret noget privat, og så har eleverne så set det på din Facebook-profil. Og så synes de, det fyres. Det er meget USA er noget nu. Ja, enig. Ja. Men selv USA er noget nu, vil jeg så sige, at der er sgu en del steder, hvor den heller ikke går. De har jo faktisk formelt set en større ytringsfrihed i USA, end vi har i Danmark, så... Men det var langt ude, og i øvrigt vil jeg sige, at de der absurde ting, der var... jeg tror også, at Berlingske lavede en artikel om, at jeg havde været til samtale. Sådan for det første, og det kan jeg jo godt sige, jeg fik jo aldrig nogen sanktion disciplinært, da jeg var underviser på universitetet. Altså, jeg var underviser i et semester som vikar på det der forfærdelige hold, og så var jeg ansat i 3 år som ekstern lektor. Ja. Og det er jo ansat, man er ansat for et år, hvis det er et vikar, og 3 år, hvis det er et ekstern lektorat. De udløb jo så, og jeg genansøgte ikke af den åbenlyse årsag, at det havde jeg ikke tid til. Hvad år var det cirka? Jamen altså, jeg blev ansat i begge stillinger i 15, og det vil sige, det er efteråret 15, 16 okay. og 17. Ja, der har du ikke haft tid til det. nej, det fik jeg jo ikke vel. Altså man kan sige, 17 underviser jeg så ikke, fordi de jo åbenbart synes, det var problematisk med alle de her klager. Men det er bare, hvis det er en klage, hvor de synes, de vil så gøre noget, så indklæder de en til samtale, og så siger man, hvad man har at sige. Og så kan de jo så sige, om de gerne vil sanktionere en på en anden måde. Og det skete ikke. Altså, jeg tror, jeg var til 2 eller 3 samtaler med en tillidsrepræsentant, hvor de sagde det her, sagde jeg,
altså, I går ikke, begynder vel ikke at sige, at I skal sanktionere mig for, at jeg skriver noget på min private Facebook-væg. Og alle klagerne havde at gøre med noget eksternt, altså ikke noget, der havde at gøre med jo, noget altså, i undervisningen. Jo, de tilføjede altid også, de synes jo, at jeg var en utulig underviser. Men der vil jeg så sige, det var så kun det ene hold. Der var aldrig nogen klager på det andet hold. Altså okay. Det hold, hvor jeg var ekstern lektor i civilproces, der var ikke nogen klager nogensinde. Det var kun det ene hold, som jo var andenårs studerende, det vil sige, det er folk, der har været 18-19 år. Og andenårsstuderende er åbenbart især meget klageegnet, fordi de begynder at tænke, at nu jeg... Er det Dunning-Kruger-kurven her, der altså, det pikker? Er, det kunne man jo godt tro, ikke? Men altså, det er jo også fordi, der begynder de jo nu at have bestået første års på. Jeg er jo nærmest højesteretsdommer nu, ikke? Altså, så det er jo også... Grunden til, at jeg har den pointe, det er fordi, jeg taler jo med andre jurastuderende om det, fordi de siger, okay... begynder på andet år, det er også der, folk er værst. Altså. men man kan sige, det er jo ikke forklaringen i det hele, fordi så ville alle andenårsstuderende jo klage over alting, kan man sige, det gør de jo ikke, så det er jo ikke forklaringen alene. Men man kan sige, når man er 3 år mere moden, så er ens tolerance over for farverige undervisere formentlig større, vil jeg tænke. Så jeg vil sige, men de var utilfredse med undervisningen, men de var så sandelig mest utilfredse med, at jeg havde nogle holdninger, som de opsnappede fra min private Facebook-væg, som de ikke brød sig om, ikke? Og konklusionen på det blev jo det rene ingenting, fordi jeg sagde, jamen, altså, jeg underviser efter undervisningsplanen, og jeg retter deres opgaver, som jeg skal, og giver dem karakterer, som jeg skal, og det er ligesom det. Var det få studerende, der havde noget imod dig på det hold, eller var det sådan en bred utilfredshed? Ej, det vil sige, at jeg opfattede det til sidst, så, altså nu når vi hen en måned før det er slut, ja. Som en meget bred utilfredshed, men det er så svært at sige, altså der var jo måske 5 af dem, som var ligesom the hardliners, og så, jamen, hvis du, altså, de prøvede ligesom at få andre til at sætte deres navne på tingene, ikke? Og det lykkedes så for, at det var kun de allerdygtigste, som det ikke lykkedes. Altså, de allerdygtigste studerende, de ville ikke have deres navn på. Okay. Men alle, der var mindre end dygtige, de ville gerne have deres navn på, ikke? Og jeg er bare sådan lidt, jamen altså... min opfattelse var klart, at det var ikke, fordi reelt var undervisning, der var problemet. Reelt var det, at de ikke kunne lide min politik. Men i øvrigt vil jeg sige, at hvis undervisningen havde været helt horribel, så ville de jo have grebet mere ind universitetet. Altså, så kunne man jo have sat en lektor ind og overvære undervisningen og sige, ja. Det er jo helt galt det der, og så videre. Ikke? Og så kan man sige, at hvis undervisningen var så forfærdeligt dårlig, så er det pudsigt, at det andet undervisningshold, jeg havde, hvor jeg underviste 2 år i træk, der var ikke noget. Men der skete jo så det sidste år, hvor jeg skulle have undervist. Jeg underviste jo civilproces både i 15 og 16, og skulle så undervise i 17. Men der skrev de så, at det var tilfældigvis sådan, at der var ikke noget hold til mig. Men samtidig havde de ansat nye personer, så det var og så skrev jeg bare, om det er jo fair nok, men I ved godt, at I har pligt til at betale mig det her antal timer, uanset om jeg underviser eller ej, ikke? Og så skrev de, nå, for delen da. Ja. Men det gjorde de så? Ja, det blev de nødt til. Det stod okay. Der i kontrakten, altså. Men altså, det var så ikke for ikke at røre en finger. Altså, jeg synes jo egentlig, det er dårlig omgang med skattemidler, at bare for at undgå mig, så indsætter man nye mennesker, man betaler penge, og samtidig skal man betale mig penge. Men altså, det... Ja, det var en god fyring, kan man sige. Altså, det var jo ikke nogen fyring, og det var, fordi der ikke var grundlag for det. Der var ikke grundlag for at fyre mig, så derfor så gjorde de på den måde. Men altså, det som jeg synes er mest smukt ved hele min ansættelse som ekstern lektor, det var jo, det var 2 år i træk, hvor jeg jo, det var jo også intern censur, det vil sige, jeg fik, jeg tror, jeg fik 30 eksamensopgaver i civilproces, hvor der jo bare står et nummer, så jeg ved ikke, hvem der har skrevet den. Det er jo den smarte måde at gøre det på, så der ikke kan være nogen tvivl om, at man får, altså... Det er klart. Objektiv karakter, ja. Objektiv karakter, ikke? Og der, det er jo typisk jurastuderende, ikke? At der er jo altid folk, der klager. Altså, og det lykkedes mig, at der også var en klage over, at jeg havde godkendt en eksempel. Altså, de ville gerne dumpe. Nej. Det, jo. Er det ikke lidt det at være jurist nogle gange, det at være skide god til at klage? Nej, men altså, det vil jeg sige, synes jeg ikke, de var. Men altså, det i hvert fald villig til at klage. Jeg har talt med mange, og den var simpelthen så dårlig, at jeg burde være dumpet. Men alligevel har jeg fået karakteren 0-2, og det er altså alt for meget. Så er man pedant. Jamen, det var selvfølgelig fordi, at vedkommende ikke ville have 0-2 stående på sit eksamen, ja, selvfølgelig derfor, ikke? Men altså, det jeg kan glæde mig over hele den, altså, så i øvrigt, så klager man, altså det der sker, man klager først, og så kommer jeg så med udtalelse. Det ved jeg ikke, hvordan andre lærere gør, men jeg var meget grundig, fordi jeg gider ikke, altså jeg vil godt kunne forsvare, hvad jeg har givet karakter. Så var meget grundig, og så kigger administrationen så på det, og så siger de, okay, altså vi er jo ikke eksperter i civilproces, men nu har din censor svaret meget udførligt, hvorfor den karakter er sådan. Og der er ikke rigtig noget, der tyder i hans svar på, at det ikke skulle være rigtigt, så derfor afviser vi klagen. Det er den første behandling. Så kan man så klage over det til klageovernævnet, eller hvad det hedder, hvor der så også sidder en studerende og nærer, hvor de rent faktisk går mere i detaljen med det. Ikke? Mm. Men jeg kan så glæde mig over, at der var aldrig nogen, der fik medhold, hverken i den, altså selv ikke i den første klage, men heller ikke i den næste klage.
Så det må betyde, at min karakter var velbegrundet. Det er sådan set det bedste aftryk, jeg har sat, at omkring 60 studerendes, eller hvad meget du har været, karakterer i hvert fald velbegrundet. Det jeg så blev lidt chokeret over, det var, hvor dumme nogle af dem var. Men altså, du nævnte lige før, at hvis man ikke kunne lide dig, så kunne man bare lade være med at stemme på dig. Men det kan jo nok være, at man ikke engang kan komme til at stemme på dig, fordi du har haft nogle, eller Stram Kurs har haft kontroverser med valgnævnet. Så du kan ikke indsamle stemmer indtil midten af 2022 eller sådan noget. Altså, hvad skete der? Man kan godt stemme på mig. Jeg er ikke noget forhindret i, at jeg står på stemmesedlen. Det kommer an på, hvor jeg står på stemmesedlen, kan man sige. Ikke? Der er ikke nogen lov, der siger, at Stram Kurs ikke kan stå på stemmesedlen. Der er bare en regel om, at Stram Kurs kan ikke indsamle vælgererklæringer de næste 2,5 år. Løsningen på det er så, at andet parti indsamler vælgererklæringerne, og så fusionerer med Stram Kurs, og så siger det fortsættende navn af Stram Kurs, og så står det på stemmesedlen. Vi har snakket meget om det. Ja, for der er ikke nogen regel om, at det ikke må stå på stemmesedlen. Det er bare, at man kan ikke indsamle Stram Kurs. Så vi har oprettet et søsterparti, som så indsamler vælgererklæringer, og i øvrigt kan man sige, kommunalvalget, som er næste år, der har du ikke nogen indflydelse på overhovedet. Hvad hedder søsterpartiet? Jamen, det kommer her i morgen jo. Det annoncerer jeg jo på... Selvfølgelig. Hvilken dag er bedre at gøre det end 1. maj ja, i Fællesparken? Så i morgen er i dag, når du lytter til det her selvfølgelig. Så, hvornår sender I det her? I morgen. I dag, som jo så er i morgen. Den 1. maj, ja, der sender vi det her. Ja. Så kan jeg godt afsløre, at vi har valgt navnet Hardline, fordi det er det, vi hedder på engelsk. Så giv en stemmeerklæring, en støtteerklæring til Hardline, så kan Stram Kurs-kandidater stille op. Det, der skete, var i bund og grund, at Astrid Krag, som jo er handicaphjælper, og det synes jeg faktisk, at hun burde blive ved med at være fuld tid, fordi det har vi virkelig brug for. Og det egner hun så også langt bedre til. Ligesom hendes kæreste ikke egner sig særlig godt til at være musiker, eller hvad han kalder sig selv, så egner hendes kæreste? En eller anden ukendt musiker, som jeg ikke kan navnet på, for det er der ingen nogen, der kan. Men jeg har hørt fra en af mine venner, at han kom og spillede på Esbjerg Gymnasium, men der var så ikke nogen elever, der mødte op. Men i hvert fald, altså Kravs kæreste. Ja, ja, ja. Men i hvert fald... Mads Langer? Der er sgu da folk, der kender Mads Langer. Nå, det ved jeg. Nå, hvor er det lige meget? Du er langt over niveau. Nå, vi har vidst, at han havde spillet derude, nemlig. Men altså, jeg ved ikke, hvem... Nej, det er også ligegyldigt. Jeg tror nok, at vedkommende er i familie med en eller anden kendt sanger. Sådan tror jeg, det er. Men det er også lige meget. I hvert fald. Hun hader jo Stram Kurs og mig rigtig meget. Hun har også personlige årsager til det, fordi hun jo er alt det, vi kæmper imod. Altså en rendyrket karrierepolitiker, der skifter holdning, som vinden blæser, og er totalt opportunistisk. Nu er der ikke noget galt i, som sådan at være opportunistisk, hvis det er for at redde sit folk, for eksempel. Men der vil jeg sige, det mangler jeg at se, skulle være hendes baggrund for de handlinger, hun gør. Så hun prøver først at blive formand i SF, og det lykkedes ikke. I stedet så fik man så en mindre åleagtig, og derfor måske også mere klodset, altså elefanten i rummet, en som hed, hvad fanden hed hun egentlig? Det er ikke nogen, der kan huske. Hende der fra Fyn. Lorentzen? Nej. Nej. Ingen kan huske det. Der jeg ved det ikke. Nej, men I ved godt, hvem jeg taler om. Ikke? Hende der, den lidt ældre dame, som var lokalpolitiker på Fyn, og så blev hun så formand for SF, og det gik jo ikke skide godt. Ja. Og så var hun også en eller anden minister for et eller andet, hvor hun bare sagde ud i blå, at der kommer lige 1 million til dig og sådan noget. Det var ikke skide smart. And you get a million. Og så, sådan, men så var en gang, så var nogle andre sagde, men det har vi jo søgt om, så hvordan kan du bare stå og love det til folk? Altså på den måde. Så det gik ikke så godt. Men så droppede altså Krav jo SF og over Socialdemokratiet, for hun ville stadig gerne være minister jo. Ikke? Så det er, altså, det er noget af det mest falske, jeg kan pege på. Ikke det allerfalske, fordi at når det angår at være... falsk, uvidende og slæsk og åleagtigt, så er der jo stor konkurrence på Christiansborg, vil jeg sige. Så jeg kunne også pege på andre. Dog ikke Zenia Stampe. Lige præcis den konkurrence vil jeg ikke pege på Zenia Stampe. Nej. Jeg vil ikke sige, at hun er falsk og åleagtig, fordi hun virker som om, at hun rent faktisk tror på alt det tåbe, som hun gør. Har du mere respekt for den slags mennesker? Altså folk, der synes noget tåbeligt, men som tror på det? Normalt vil jeg have det. Nu synes jeg godt nok, du sætter principperne på spidsen med Zenia Stampe. Ja, det er det, vi prøver det her. Ja, men jeg vil sige, at det er svært at have nogen respekt for hverken Zenia Stampe eller Astrid Krag, men årsagerne er jo forskellige. Ikke? Og der kan man sige, jeg vil sådan sige sådan her, at på sin vis har jeg mere respekt for Zenia Stampe, end jeg har for Morten Østergaard, fordi Zenia Stampe tror rent faktisk ret meget på det evl, hun lukker ud, hvorimod Morten Østergaard bare interesseret i at få ministerpension og køre med klatten. Så der er min opfattelse i hvert fald. Så der er forskel. Altså, så der kan man sige, at Morten Østergaard og Pernille Skipper er ligesom i en båd, og Zenia Stampe, og hvem kunne jeg ellers nævne, men altså, der er jo andre, er en anden. Ikke? Men jeg vil sige, at den, der er jo masser af de her fuldstændige tåbe mennesker på, altså opportunister på Christiansborg. Men hvad skete der med valgnævnet og indrigsministeren? Fordi
jeg kan ikke helt forstå det, fordi man kan ikke snyde med nem idé. Altså, nej, jeg kan ikke forklare. Jeg skal nok forklare dig det. Det er meget enkelt, eller ikke meget enkelt, det er tåbeligt, men det, de mener er sket, det er, og jeg kan godt fortælle dig bagefter, hvad der er sket. Det, de mener, der er sket, det er, Rasmus Paludan og Stram Kurs har konspireret med 4.000 mennesker om, at de 4.000 mennesker skulle indtaste deres e-mailadresser 3 gange hver. Og når så de har fået et link 7 dage senere, så har de fået 3 links, de her 3.000 mennesker eller 4.000 mennesker. Mm-hmm. Så går de så hen til 2 andre af deres venner og siger, hey, nu kan du give en vælgerklæring til Stram Kurs, uden at skulle tænke over det i 7 dage. Så det er den store konspiration, der er sket, at de mener, at vi har konspireret med 4.000 mennesker, som hver har indsat deres e-mailadresse 3 gange, og så har de hver fået 2 af deres venner til at skrive under med deres NemID, uden at overveje det i 7 dage. Mm. Det er konspirationen. Okay. Hvilket jo er så, altså når man hører det, tænker man, det kan jeg jo ikke lade sig gøre. Hvordan fanden skulle I kunne det? 4.000 mennesker, hvor mange kan der være før hemmeligheden? Det er en meget, meget stor konspiration. Ja, det må man sige, ikke? Altså skal vi ikke sige, at hvis der var mere end 50 ved den konspiration, så ville nummer 50 løbe til pressen og sige, nu skal I høre, de plotter, ikke? Så selvfølgelig er det ikke sket. Men det er altså i bund og grund det, som Astrid Krag, handicaphjælperens mistanke, går på, at jeg har konspireret med 4.000 mennesker, som har indtastet deres e-mailadresse 3 gange hver. Men var der ikke noget med, at der var noget galt med systemet, sådan at man ikke fik en bekræftelse, så folk har siddet og trykket send flere gange, eller er det forkert forstået? Nej, det er ikke forkert forstået. Det, der var galt, var i bund og grund, at kristendemokraterne blev godkendt med det samme til at indsamle nye vælgerklæringer, men det tog indrigsministeriet Astrid Krag adskillige måneder at nå frem til, men må du nu det, og så videre. Ja, det må vi gerne. Nå, ikke? Så i den periode indtastede folk deres e-mailadresser, og så skete der ikke noget. Og så indtastede de det igen, og vi sidder ikke og sorterer i den database. Vi uploader bare databasen. Altså, det er det, der er blevet indtastet. Ikke? Og så desuden, da vi så endelig blev godkendt og skrev, nu skal vi også lige have oprettelser. Først bliver man godkendt. Det tog så 4 måneder, fordi tænke. Kristendemokrater behøver ikke tænke over, med Stram Kurs skal overvejes meget. Så skal man så også bede om at blive oprettet teknisk i det der lortesystem, de har, som virkelig er et dårligt system. Altså man skal lave en tekstfil med e-mailadresser på sådan en tabulator ting, som er meget kompliceret. Men i hvert fald, ja, nu har du skrevet, at du gerne vil oprettes. Det er også meget kompliceret, fordi Stram Kurs står i systemet i forvejen, så nu har vi lige tænkt over det i 4 uger og nået frem til, vi kan bare skrive Stram Kurs parentes ny. Ja, det kunne I gøre, eller parentes gammel. Altså, det tager også enormt meget. Hele den periode, der indtaster folk deres e-mailadresser. Mm. Og så uploader jeg bare den første dag, så uploader jeg det, vi har, som folk har indtastet. Og så, i bund og grund siger jeg altså krav det her. I har jo uploadet helt vildt mange e-mailadresser. Så mange folk kan da umuligt støtte Stram Kurs. Det er meget mistænkeligt. Det var i bund og grund hendes argumentation. Og så fordi det var meget mistænkeligt, at så mange mennesker ville støtte Stram Kurs, så fik de så KMD til at kigge tallene igennem og få offentlige midler vel at mærke. Og det er ikke noget, de har gjort med kristendemokraterne, selvom kristendemokraterne også har sendt masser af e-mailadresser ind, der er ens hele tiden. Og så nåede vi frem til, at der var, jeg tror det var 4.000 e-mailadresser, der havde indtastet den samme e-mailadresse 3 gange, og der var en enkelt, der havde indtastet den samme e-mailadresse 56 gange. Og jeg er bare sådan, okay, det vil sige, at jeg havde Kravs veninde, handicaphjælper nummer 2, går ind og indtaster den samme e-mailadresse 56 gange hos Stram Kurs, så er det nok til, at så skal vi udelukkes for indsamlede vælgererklæringer. For det er jo reelt det er. Og hvis vi havde vidst, at vi skulle sortere, så der ikke måtte være dubletter, så havde vi gjort det. Men der står bare på Indrigsministeriets hjemmeside i Q&A spørgsmål, hvad nu hvis jeg modtager flere links til at skrive under NemID? Svar, hvis du har indsat din e-mailadresse flere gange, så modtager du flere links. Det kan for eksempel være brugbart, hvis I er 3 personer i en familie, der deler den samme e-mailadresse. Ergo, det må man gerne. Mm. Men så siger valgnævnet så, det er en grov overtrædelse af loven og al form for lov og ærbarhed, at en enkelt e-mailadresse er indtastet mere end én gang, også selvom personen selv har indtastet den mere end én gang på Stram Kurs hjemmeside. Altså, det kan jeg jo ikke sige noget til så. Så det lugter noget af politisk chikane. Det er det jo. Altså det er det jo, når man skriver på Indrigsministeriets hjemmeside, at man gerne må bruge den samme e-mailadresse flere gange for at få flere links. Og så siger valgnævnet, at bare det, den optræder én gang mere, det er, at så er det os, der er kriminelle, selvom man selv har indtastet den flere gange som borger. Ikke? Altså det er så det, som pressen skriver. Valgnævnet er klar. Rasmus Paludan har snydt. Ja, fordi man får det indtryk, at du har snydt på den måde, at du har vælgererklæringer, der slet ikke hører til rigtige mennesker, eller den samme person har givet sammen. Det er jo det, som det ville være snyd. Det ville jo være snyd. Ja, præcis. Ja, det var sådan, jeg havde forstået det. Ja, ja. Og det er det, man forstår i pressen, når man sidder og hører på, hvad der sker. Og det er jo ikke tilfældet. Det der tilfælde, det er, at nogle mennesker har været rimelig utålmodige, hvad jeg godt forstår, så de har egentlig ikke været utålmodige. De har faktisk været meget tålmodige, men der er også en grænse. Og så indsatte den samme e-mailadresse flere gange for at få et fucking link til at afgive en vælgererklæring med NemID, ikke? Ja. Og det har vi bare sendt ind, fordi vi ikke havde anledning til at tro, at vi skulle fjerne dubletterne, når der nu stod på Indrigsministeriets hjemmeside, at de ikke skulle fjernes. John McCain var mod Obama, og der var der nogen, der havde købt
fake followers på Twitter til ham. Og så gik præsten ud, og så sagde, jamen, John McCain løftede pegefinger. Han har købt fake followers til sig selv. Der er ikke nogen, der kan spore, om det er mig eller Lars, eller om det er dig, der har købt dem til ham. Så det endte med at være et koordineret politisk angreb mod John McCain. Ja. Ja, så det er meget sjovt, hvordan at nogen... Ikke sjovt, men det, nogle gange så bliver det jo bare taget ud af... Jamen det er jo et koordineret politisk angreb, men man indtager sådan samme e-mailadresse 56 gange, når man ved, det vil skade mig. Og hvem ved det? Ja, det gør folk, der ved, hvordan... Men det kan Trump også have været, at det har været en 18-årig, der bare synes stram kurs for alle tider. Det kan have været alt muligt. Ingen ved det. Jeg ved i hvert fald ikke, nogen af os, der gjorde det. Så meget ved jeg. Mm. Men altså, det er jo... Og i øvrigt vil jeg så sige, det er valgnævn. Altså, herre bevares, det skulle hvem sidder i det? Det gør den højesteretsdommer, Jens Peter Christensen, som skrev og svinede mig i en kronik i foråret 19, meget objektiv og upartisk, han er, ikke? Han skrev, at jeg havde fået 30 dages betinget fængsel i retten i Glostrup. Det var jo løgn. Jeg fik ikke 30 dages betinget fængsel i retten i Glostrup. Jeg fik 14 dages betinget fængsel i retten i Glostrup. Og så han lyver altså om mig offentligt omkring straffesager. Det er da en meget alvorlig beskyldning i virkeligheden. Og så skriver han også noget ævl, fordi i bund og grund var det sådan, at han ville stå derhen i uvis, om jeg nu kunne komme i Folketinget, når jeg havde det og sådan noget. Det, han kunne have skrevet, det var, okay, Morten Messerschmidt og Kenneth Christensen Bernd, de fik præcis det samme, og der var aldrig et issue. Ikke? Og så vil jeg så sige, at Henrik S. Larsen, hedder han ikke Henrik S. Larsen, Folketingets formand hedder Henrik... Og postmanden. Ja, postmanden. Ja, jeg ved, hvem jeg snakker om. Jeg kan ikke huske hans navn. Han var blevet spurgt på et tidspunkt til en artikel, så sagde han... Altså, jeg vil bare sige personligt, jeg har ikke taget stilling til det, men jeg vil sige personligt, så vil jeg nok sige, at det går mig meget imod at sige, at en person, som er blevet valgt, hvor vælgerne har vidst præcis, hvad personen har gjort, så skal erklæres, at vedkommende ikke må være i Folketinget. Det var det, han sagde, ikke? Hvilket er jo ret demokratisk synspunkt i virkeligheden. Ikke? Men er hele systemet omkring det at stille op som nyt parti ikke også nærmest designet til at prøve at holde nye folk ude af systemet? Altså det her med, at der skal være en 7-dages betænkningsperiode og sådan noget. Det er jo det, de vil have. Altså, de sidder på magten på nasset, og så kan man sige, er folk fandme så fucking dumme, at de vil med at tillade det? Men altså, ja, det er folk, du ser. Ja, fordi hvad kan man ellers gøre uden en 7-dages betænkningsperiode? Man kan vel gøre nogle ret vilde ting, egentlig. Altså juridisk set, og man kan tage store livsbeslutninger, der ikke kræver 7-dages betænkningsperiode. Altså man kan dræbe sig selv i løbet af 2 minutter. Ja, eller mindre. Man kan stemme på Astrid Krag i løbet af 2 minutter. Det i sig selv er noget af det mest banebrydende, jeg kunne forestille mig. Det er skidt jo. Altså, men at give en underskrift, det skal man så vente 7 dage med. Ja, ja. Altså, skal vi så også have, at man skal komme tilbage til stemmeboksen 7 dage senere og stemme det på det samme? Det vil de sjovt nok ikke. Man kan godt stemme på folk uden at skulle bekræfte det senere. De makulerer også stemmesedlerne meget hurtigt bagefter i øvrigt. Okay. Fordi det, der kom jo alle mulige historier til mig efter valget omkring, at altså bare sige, at der hvor jeg så de valgtilforordnede, der puttede de der stemmer med stram kurs væk, og de grinede, og det sted jeg kom, der hvor jeg var valgtilforordnede, der ringede de med en klokke hver gang der var en der havde stemt på stram kurs, og så grinede de alle sammen. Tror du det er rigtigt? Tror du det er sket? Jeg tror ikke at folk kommer hen og lyver om den slags. Det ved jeg ikke, det kunne godt være. Altså jeg synes det ville være en vild, fordi du er deres kære leder. Det er jo ikke medlemmerne, der har fortalt mig det her. Det er jo folk, der har opsøgt mig på gaden og sådan noget. Og folk, der uaffordret har skrevet, jeg er ikke medlem af Stramkurs, men jeg synes, du skal vide det her. Det vil være en vild ting, hvis det er sket i hvert fald. Jeg siger ikke, at det ikke kan være sket. Det kan godt være sket. Men altså, det er nok også derfor, man har indført, at de skal makuleres så meget efter. Potentielt. Altså, jeg bad jo bare om at få lov til at se de her ugyldige stemmer, fordi den smarteste måde at gøre det på, det er jo, at man tager nogle Stramkurs stemmesedler, og så lige sætter der ekstra kryds sted. Så bliver det en ugyldig stemme. Ja, okay. Ja, det er sgu da rigtigt. Så jeg vil gerne se, jeg vil gerne inspicere de ugyldige stemmer for at se, om det var noget, der optrådte. Mm. Fordi hvis der er et kryds ved stram kurs på 75% af de ugyldige stemmer, så er det ret interessant. Det vil være en vild korruption. Men det kan man ikke lave nogle undersøgelser på nu, fordi det er væk. Det er væk. Ja. Da vi henvendte os, der fik vi at vide, det er væk. Mm. Mm. Hvad var det, I manglede? I manglede 0,2 eller sådan et eller andet. Ja. Ja, det var fem og tæt på. Kan vi også sikre på, at I ville komme ind? Altså hele vejen igennem, der har I jo ligget på, hvad var I oppe på 4 eller sådan et eller andet? Ja, jeg ved ikke, hvad der skete. Altså, jeg tror som sagt, at der er blevet snydt. Om der er blevet snydt nok til, at vi ikke kom ind af den grund, det ved jeg ikke. Men det er bare svært for mig at tro, at folk skulle komme og lyve om det. Det er, det er en mærkelig ting at lave sjov med. Altså, hvad opnår folk ved det? Mm. Haha, jeg har fortalt Rasmus Paludan, at det blev snydt ved valget. Altså, det synes jeg er sådan en mærkelig måde at lave sjov på. Også fordi de ting, de har fortalt, er alt for... Altså, hvis folk bare kommer og siger, du skal lige vide, der blev snydt rigtig meget med... Altså, Det er jo ikke noget, man kan tage alvorligt. Det er jo bare sådan en påstand. Men det er jo ikke det, der er. Folk kommer jo og kommer med meget detaljerede fortællinger. Der ved det valgsted, som hedder det, der observerede jeg det. Jeg sad bag ved 2 kvinder i det tog, og der sagde de, det var sgu sjovt at være valgtilforordnet. Altså, okay. Så, men jeg kan sige, der er jo mange, det er jo meget svært at sige, hvad det i øvrigt skyldes, fordi man kan sige, det er jo nok ikke valgsvindel det hele, at vi gik så langt tilbage.
Så jeg ved sgu ikke. Altså, jeg tror ikke, Pernille Pedersen med Huxi Bach hjalp særlig meget. Det vil jeg så sige. Jeg tror, det var en det var meget ærgerligt. Jeg sagde til hende, lad være med at tage ind til Huxi Bach, fordi det er ikke godt. Hvad var det for et interview? Det var hende, som sagde, at hun har jo læst i avisen, at ham der var dum, og så spurgte Huxi Bach, hvilken avis er det? Og så svarede hun, jeg læser ikke aviser, det ved jeg ikke. hun var ikke den skarpeste kniv på Nelle, det må man sige. Så det var selvfølgelig også derfor, Huxi gerne ville tale med hende, kan man sige. Fordi, Hvordan er din relation til Huxi? Jeg så, I havde et meget, meget intenst og en lille smule mærkeligt møde på et tidspunkt. Nej, altså Huxi Bach, han er jo et utroligt frastødende menneske. Hvorfor siger du det? Og det er, fordi han er løgnagtig og manipulerende, og han kan rigtig godt lide at mobbe andre, uanset hvem de er. Man kan sige... Han ville gerne have interviewet Jon Bock, lederen af Stram Kurs Ungdom. Ja, og ham en ung makker. Ja, ja. Og det er han jo, fordi han er leder af Stram Kurs Ungdom, så ja, det føler det, at han er rimelig ung. Og på det tidspunkt var Jon Bock 17 år, og det var ikke sådan, at man havde i øvrigt henvendt sig. Og det var heller ikke sådan, at Huxi Bach havde forklaret, hvad han ville interviewe ham om. Så der var nogle grundlæggende alarmklokker, der ringede der, fordi han ville bare lave en Pernille, og jeg vil sige... Det er forholdsvis lidt at lave på en 17-årig. Selv en forholdsvis velforberedt 17-årig, det er lidt at lave en Pernille på. Det er lidt at lave en Pernille på de fleste mennesker i virkeligheden. Altså, de fleste mennesker er ikke pressevandt, nej. Overhovedet ikke, vel? Så derfor er det jo ikke fair, især ikke fordi jeg ved, at Huxi Bachs formål er jo bare at gøre grin med folk. Han ikke kan lide, hvilket primært er sådan som mig. Men sådan set de fleste, som ikke er ham selv og hans nærmeste familie, og som ikke er en del af medieparnasset. Men i hvert fald højorienterede eller patrioter, som jeg er. Og derfor synes jeg, det var meget bedre, at han talte med mig, fordi jeg mente godt, at jeg kunne håndtere Huxi. Og det er klart, du har medieerfaring. Har Jon måske, eller overhovedet på samme måde. Har Jon overhovedet aftalt med journalist, så hvordan skulle han have det? Det er klart. Og så aftalte vi så bare, at Jon han ligesom inviterede ham over et sted, hvor at jeg så var parat til at tale med ham. Ikke? Og det synes jeg er fuldstændig fair, og han kunne bare have skrevet, hvis han ikke ville tale med mig. Men han valgte jo at blive stående og tale med mig i rigtig lang tid. En time eller sådan noget? Ja. Og så lagde vi bare den ud, og så modsat Huxi Bach, så er det ikke sådan, at jeg sidder med andet minut og kommer med en eller anden kvik, sarkastisk, nedladende kommentar, og så skifter til et eller andet Huxi, jeg har sagt, som lyder dumt, taget fuldstændig ud af kontekst. Nej, vi lagde det bare ud fuldstændig uredigeret. Jeg så det hele. Ja. Og man kan sige, at han spiller jo den der klovnerolle, hvor han prøver at svare useriøst på de fleste ting, for ligesom at lade som om, at det er mig, der er en idiot. Ja, men er jo også komiker. Altså, det er jo en del af hans persona. Det mener han selv, han er. Så meget vil jeg godt strække mig. Men det kræver vel trods alt, at man er morsom for at være komiker, vil jeg sige i hvert fald. Og jeg ved ikke, om folk, der bare har som formål at mobbe og nedgøre andre, om det virkelig falder inden for komikken. Fordi for eksempel Jerry Seinfeld, som er en af de mest kendte komikere, jeg erindrer ikke, at han nogensinde har hævet tilfældige mennesker ind og så gjort grin med dem som en del af sin komik. Han er meget neutral. Han har aldrig snakket om politik, for eksempel. Han kan sagtens være morsom uden at nedgøre andre mennesker, og det synes jeg sådan set er den bedste måde at være morsom på. Hans hævn, han ville jo så hævne sig over, at han åbenbart synes, at han var blevet, at det var noget værd noget, at han ikke kunne få den 20 million. Ja. Og hans hævn var så, at han ligesom insinuerede, at fordi jeg vinterbadede med Jon, så var det meget, ligesom, det var virkelig slemt. Er ikke nøgenbadet, var ikke sådan, det var? At du havde lagt en story op med nøgenbadning? Jeg tror, at det var badning, men jeg vil så sige, det er sådan set underordnet, fordi... Jeg vil sige, at jeg mener ikke, at det at nøgenbade med nogen, det i sig selv er noget, som giver anledning til nogen kritik overhovedet. Det må folk jo selv om. Man kan sige, at hvis jeg stod med en pistol og sagde, nu skal I 10 mennesker fandme nøgenbade, så var vi derude. Men folk må jo selv, om de vil bade nøgen eller ej, altså det blander jeg mig ikke i. Altså jeg kan godt lide personligt at bade nøgen, fordi jeg synes, det er meget rarere end at have badetøj på, men det må folk jo selv om. Jeg vil så sige, at det er jo meget antimuslimsk, og det er meget traditionelt sådan dansk frisindagtigt at bade nøgen. Fordi at man er meget sådan med, at vi ikke skal være så syndige omkring vores kroppe som udgangspunkt. Ikke? Hvorimod nu er det jo blevet sådan, at al nøgenhed åbenbart også skal være seksualiseret. Så på den måde kan man sige, at der er også et politisk statement i det. Men han kunne jo ikke sige, det er kritisabelt, at du bader nøgen med folk. Fordi det er jo ikke kritisabelt at bade nøgen med folk. Altså, det må folk jo selv om. Det er jo ikke sådan, at jeg siger... Jeg havde besøg af nogen for et par måneder siden, og så sagde de, er det rigtigt, at du nøgenbader med folk? Og så sagde jeg, det er rigtigt, at jeg vinterbader, og det er rigtigt, at jeg normalt vinterbader nøgen. Hvad folk, jeg bader med, gør, det må de jo selv om. Ikke? Så det synes jeg er virkelig lavt. Virkelig, virkelig lavt. At også fordi,
det er jo sådan nogle insinuationer, som, altså, det er jo nærmest som om, der er nok noget seksuelt suspekt i det der. Det tror jeg også, at der har været henblik, altså det har været det, han har forsøgt at gøre. Selvfølgelig, altså, uden tvivl, det er jo det, og det er jo virkelig lavt, fordi det virker jo. Det virker jo, så sidder folk med den, ja, det er også meget mærkeligt, at vide, hvad de gør, når de vinterbader der. Ikke? Hvad sagde Jon til det? Fordi at, han må også have haft en eller anden reaktion til at være, man sige, i medierne på den måde, hvis han er ny. Jeg tror ikke, han sagde særlig meget til det, fordi hvad skulle han sige, altså... vi har vinterbadet mig og ham og mig og alle mulige andre og sådan masser af gange. Det startede i virkeligheden med, at jeg spurgte, om nogen ville vinterbade i februar 19, da jeg skulle til Jylland til en demo i Holstebro. Mm. Og så var der nogen i nærheden af Viborg, der sagde, hey, vi kan faktisk godt vinterbade her, der er en sauna, så kom endelig. Ikke? Så det var jo sådan, det startede, kan man sige, at det var sådan, og jeg tror ikke, at han har sagt så meget, men altså, hvad skal man sige? Man bliver hængt ud i pressen med sådan nogle vage insinuationer om, at man har gjort et eller andet forkert, men personen, der kommer med beskyldningerne, er for kujonagtig til rent faktisk at komme med beskyldningen, fordi så ville man jo se, at det var fuldstændig grundløst. Mm. Han kan jo ikke rent faktisk sige, hvad det er, han mener, fordi han ved godt, at så ville man jo komme efter ham og sige, men altså, det du beskylder os for, det er jo løgn. Det er jo simpelthen løgn, ikke? Så i stedet så siger han, ja, og uha, at nøgenbad med en 17-årig, det er meget nasty. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at Danmarks Radio har et motiv, der går imod dig, ja, og imod det. Mange andre. Men jeg vil sige, også, at Huxi Bak også, han vender med ham fra Aqua og Heimann, men ikke, hvad hedder han? Ham med... Den skaldet? Nej, ham med, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Ham, der er gift med Aqualene. Og jeg kan forstå, at de to er ret gode venner, men han hængte ham ud i et program på et tidspunkt. Mm. Jeg ved, at han, det er ikke altid folk, han kun hader. Så jeg tror, han... Men jeg kan godt forstå, at du har følt det på den måde. Nej, altså, jeg mener ikke lige så meget med følelser. Jeg kan godt klare det, for jeg har ikke gjort noget galt. Så det er derfor, jeg ikke tager det så tungt. Jeg har ikke gjort noget galt, kan man sige. Og jeg vinterbader eller sommerbader bestemt stadigvæk, som jeg har lyst til. Ikke? Så det er ikke sådan, at jeg er sådan, det er, jeg tror, man er lidt mærkelig som menneske, hvis ens arbejde går ud på at krænke andre mennesker offentligt. Og det er jo åbenbart det, hans arbejde går ud på, for det er det, han primært gør, at gøre grin med andre mennesker. Det tror jeg ikke er specielt sundt. Jeg tror, man bliver lidt mærkelig. Hvis jeg må udfordre lidt på det, så er der ikke lidt sammenligneligt i forhold til, hvis du står på gaden og filmer det, mm-hmm. og måske siger bandeord til folk, eller taler ned altså, til folk? Altså, der er jo en stor forskel, det bliver også, jeg har jo aldrig nogensinde bedt om at være med i Huxi Baks programmer. Ej, det og jeg har aldrig nogensinde opsøgt Huxi Bak og sagt, nu vil jeg gerne være med i dit program. Mm. Men du opsøgte ham jo der, kan man sige, da Jon var der, nej, og du valgte jo at blive hængende. Han opsøgte Jon, og jeg valgte så at være stand ind for Jon, fordi vi ikke ville acceptere, at han udnyttede en mindreårig. Men nej, det synes jeg sådan set ikke, det er, fordi... Hvad er forskellen? Ja, der er ufattelig mange forskelle, men for det første er forskellen jo altså, at folk opsøger mig til en demonstration, hvilket jeg ikke gør med Huxi Bak. Hvis jeg kom til Huxi Bak og sagde, gider du ikke lave et godt indslag omkring, at jeg vinterbader, og også gerne nævne, at jeg gør det nøgen, og så videre, så kan man sige, okay, så er vi der henne, ikke? Det er vi meget langt fra. Hvis du står på Niveau Station, så kalder du ikke folk hen til dig, det er folk, der kommer hen folk til dig, kommer og hen til mig, og siger, at det er jul, og at jeg ligner som ham. Men altså, i hvert fald... Det er vist blevet et meme med en dame på Niveau Station, det er rigtigt. Ja. Og så er der jo også den store forskel, at det er jo ikke sådan, at jeg sidder og klipper i det og siger, ja, og nu har vi så den her kvinde, som jo ligner som ham, og så klipper vi til hende, vel? Nej, det er fuldstændig uredigeret, hvad folk siger, og det må folk jo selv stå til ansvar for. Men her kommer Huxi Bak jo med nogle kommentarer, som aldrig bliver imodsagt. Altså, så måtte man jo følge de præcise regler og sige, jeg har tænkt mig at sidde og sige, at det er meget nasty, at du vinterbader nøgen med folk, og så vil jeg insinuere, at der sker noget, men jeg tør ikke sige, hvad det er, jeg insinuerer. Har nogen kommentar til det? Og så vil jeg sgu nok have en kommentar. Så vil jeg sige, ja, jeg synes ikke, der er noget galt i at vinterbade, og hvis du insinuerer noget, så synes jeg, du skal sige, hvad det er, du insinuerer, så jeg kan få det frem i lyset. Ikke? Så derfor synes jeg ikke, at der er nogen sammenligningsgrundlag overhovedet, fordi han er jo meget en kujon. Altså, han er jo ikke i stand til at stå og føre sit show, når han skal svare direkte. Det synes jeg sådan set, samtalen med mig viste meget godt. Der var ikke så meget haha i, hvor du dum-agtigt, når han selv skal svare for det. Det meste af det kunne han jo ikke svare på, hvor han bare prøvede at være morsom ved at sige, at ligesom komme med et barnligt svar for at reflektere spørgsmålet væk fra sig selv. Det var det meste af det, som den samtale gik ud på. Og det viste er jo,
at det meste af det, han beskæftiger sig med politisk, det aner han jo ikke noget om. Fordi hvis han vidste noget om det, så ville han jo være i stand til at svare. Der findes jo trods alt modargumenter. Jeg synes ikke, der findes særlig gode modargumenter, men der findes modargumenter til alt, jeg siger. Mm. Så måtte han jo være i stand til at svare det. Altså for eksempel, hvis jeg nu sagde noget omkring indvandring fra muslimske lande, så kunne han have sagt et eller andet med, at jamen, altså, mange tyrkere, der kommer til som fremmedarbejdere, har integreret sig fint. Det er jo, det kan man jo tage at føle på. Men nu er han jo komiker, og du er meget vel forberedt, og man kan sige, du har også stillet nogle spørgsmål, som du kendte svarene på i forvejen, så det har været nej, noget, han ikke altså, har forberedt sig på. Men jeg synes, vi skal lave hooks i lidt. Nej, det synes jeg ikke, fordi jeg er ikke enig med dig. Jeg synes ikke, du skal lave en stråmand her, fordi når man sidder og er journalist og har noget, der hedder det gode hus i det gode gamle folketing i 8 år i streg, ja. Der er ikke noget komik i det overhovedet. Der sidder han og kører den som professionel politisk journalist. Ja, jeg tror stadig, han kører det med komik. Han gør det jo stadigvæk med et glimt i øjet, når han snakker okay, med nogen. Så går hans humor helt meget forbi, men han er jo også en meget proletarisk, småborgerlig provinstaber, så det er måske derfor, at vores humor er meget forskellig. Men jeg vil sige til dig, at jeg mener ikke, at det gode gamle folketing, husk det gode gamle folketing, det er komik, fordi så tror jeg simpelthen ikke, at jeg kan få folk til at deltage for nær og fjern. Mm. Altså jeg mener ikke, at når Bjørn Elmqvist og Jan Trøjborg og alle mulige tidligere ministre deltager, at det så er deres opfattelse, at de deltager i et komisk program. Nej, man kan sige, det er jo ikke satire, men det er underholdning, kan man sige. Er det fair at sige? Nej, det synes jeg ikke, okay. men så må vi så bare lade den ligge der og være uenige. Nu kan jeg jo glæde mig over, at det program findes ikke længere, så det er jo løst. Er det rigtigt? Det er der ikke længere. Hvad, så er det fair at sige, at du kan fremstå en lille smule indvandrerkritisk? Ja, det ville så være århundredes underkritisk. Okay, fair nok. Ja. Ja, vi sad og snakkede lidt om, før du kommer ind, at det, sådan, det kunne være interessant at høre, hvor det måske stammer fra. Om der har været et tidspunkt, hvor du har været... For eksempel, jeg kan forstå, at du voksede op i... Eller har boet i Niveau et par år. Jeg har også boet i Niveau. Jeg har boet i Niveau i 15 år. Mm-hmm. Og der var der mange af anden etnisk baggrund. Jeg flyttede fra Niveau, da jeg var 4 år gammel. Okay, der har ikke været... Så, hvor gik du i børnehave hen? Ja, blandt andet i Niveau. Kan du huske, hvor hen i Niveau? Der var sådan et sørøverskib på børne på legepladsen. Så meget kan jeg huske. Det kan jeg fandme ikke huske. Nå, men i hvert fald hed Vibe Børnehave måske. Jeg skulle ikke huske det. Det også lige meget. Men i hvert fald kan jeg sige, at det var, der var 4 år. Så ja. Jeg har ikke, altså det er jo det klassiske spørgsmål, som jeg synes er lidt fjollet, men sådan er mennesker vel, fordi det er, jeg synes jo, politikere skal føre deres politik på baggrund af, hvad der er godt for folket, og ikke på baggrund af, hvad deres personlige oplevelser er. Men til gengæld ved jeg også, at folk stemmer jo ikke på baggrund af, hvad der er godt for folk. De stemmer på baggrund af, hvad der er godt for dem selv. Mm. Så selvfølgelig derfor, folk spørger mig, stammer din politik fra, at der er en perker, der stod der ned? Fordi de ved godt, at de selv ville stemme på mig, hvis der var en perker, der stod dem ned. Ikke? Fordi det er sådan, folk stemmer. Folk stemmer på baggrund af, hvad der rækker til deres egen næse. Ikke? Dog mere i lav-IQ-landet end i Danmark. I Danmark er nogen vælgere i stand til at stemme lidt mere efter, hvad der er godt for det hele befolkningen, og ikke kun for dem selv. Men i lav-IQ-landet er det helt umuligt. Hvilket også forklarer, at der ikke er noget demokrati i lav-IQ-landet, ikke? Fordi den egen stamme og sådan noget. Men det er jo derfor, jeg synes, jeg vil ikke sige, at det er fornærmende, fordi jeg har fået det så mange gange før, men det er jo lidt fornærmende at tro, at det er min personlige erfaring, der gør, at jeg ikke kan lide indvandrere. For engang var der en, der hed Ali, som blev sur på mig og slog mig. Altså, det kunne også være, at du bare havde på et eller andet tidspunkt havde læst en bog, eller læst noget statistik, eller et eller andet, der gjorde, ja, at du kom ind på den. Og der kan man sige, at det er selvfølgelig det handler om. Altså, jeg har selvfølgelig fulgt med i udviklingen i Vesteuropa rigtig meget, og jeg har tilegnet mig rigtig meget viden omkring, hvordan folk i andre lande lever og bor, og hvad de gør. Ikke? Og jeg har læst rigtig meget om evolutionær psykologi, altså hvorfor mennesker handler, som de handler, baseret på Darwins teorier, som jo er anerkendt som en form for faktum i virkeligheden, selvom man må sige, at inden for psykologien, der er det meget mere uafklaret, men jeg vil anbefale, hvis nogen har lyst til at læse en rigtig god bog om det emne, at læse Robert Wrights bog, W-R-I-G-H-T. Han er professor i psykologi på Princeton. Hans bog, som hedder The Moral Animal, som handler om evolutionær psykologi, som jo forklarer rigtig meget omkring, hvorfor mennesker gør, som de gør, baseret på evolutionen. Det her med at finde kvinder og lave børn med dem og sådan noget. Ikke? Og men så, det er jo ikke noget, som socialkonstruktivisme ligesom bryder sig særlig meget om, vel? Nej, det ved Gud, det ikke er. Men i hvert fald, så forholder vi os jo til, hvad der er sandhed i det her podcast går ud fra. Og derfor så henviser jeg til en bog, som giver rigtig meget naturvidenskabelig forståelse for, hvordan mennesker fungerer. Fordi det jo findes i biologien, det meste af det. Min gode ven Helmut Nyborg, han har jo forklaret, at vi ved jo inden for IQ-forskningen, inden for psykologien, at ca. 80% af ens IQ, den er biologisk fastlagt, og ca. 20% den er miljø. Og det, man skal forstå der, det er, at hvis man
fødes med en rimelig lav IQ, så er man screwed for life. Men fødes man med en hård IQ, man har en meget dårlig opvækst, så kan det godt have en negativ konsekvens. Det er i virkeligheden det, det betyder. Mm. Men det vil jeg anbefale. Men i hvert fald, så har det jo været... Altså jeg, grundlæggende, så det jeg afskyr allermest, det er nok vold. Altså det, at et andet menneske gerne vil udøve vold på nogen, det er noget, der er så afskyeligt for mig, og det forklarer jo, hvorfor der er enormt mange muslimer, som jeg virkelig har afsky overfor, fordi mange af dem er meget voldelige. Og nu skal man passe på med at sige, at noget ligger i folks DNA, så derfor vil jeg nøjes med at sige, at det ligger i hvert fald kulturelt i mange muslimske kulturer i Mellemøsten, at der er enormt meget vold. Det er færdigt at sige, at der er et andet dominanshierarki, der er en anden alfa, søgen efter alfa. Det er baseret på vold, og man ydmyger hinanden og fornedrer hinanden. Tror du, at muslimsk kultur, eller folk, der kommer fra sådan en muslimsk kulturkreds, de egentlig bare ser ned på danskere, der er sådan ironiske og lidt easygoing? Det gør de, men de forstår det heller ikke. Men de ser helt klart ned på dem, ikke kun fordi det er jo åbenlyst, at man så er en kujon og en kvinde i en mands krop, hvis man ikke snakker smadrer dem, efter de har sagt noget om ens mor. Det er det første, men også fordi det er det, der står i Koranen. Jeg tror, det er sura 8:12 eller sådan noget, hvor der står, og alle siger, at blandt dyrene, så er de vantro dog de værste. Men hvor mange procent tror du af muslimer i Danmark har det på den måde? Jeg går ikke ud fra, at det er alle, jo, du tænker. Jo, det er stort. Altså alle rettroende muslimer har det på den måde, og det er langt de fleste. Lad os få en definition af rettroende muslim, fordi det har jeg hørt dig sige flere gange. Man tror på Koranen. Og man tror på Koranen til punkt og prikke. Så der er ikke andre retten. Muligheder. Hvis du ikke, så har du ikke nogen indsigt i teologien i islam, hvis du tror, der er andre muligheder. Nej, fordi hvis man er muslim, så er Koranen det, man accepterer fra A til Z. Man kan sagtens påstå, at man er muslim, og så kan man jo pick and choose så meget man vil, men reelt muslim, der skal man jo tro på hele Koranen, og det vil så sige, at det er jo det smarte, du skulle tage og følge med i Center for Political Islam med Bill Warner i USA, fordi han forklarer meget det her meget forståeligt, men man kan sige, at det smarte med Koranen er jo, at man kan jo altid finde et vers, der beviser det, man påstår, fordi der er også et sted, hvor vi skal behandle andre religioner med respekt, ikke? Og så står der så et andet sted, vantro er de værste udyr, og I skal aldrig blive venner med dem, og I skal bare narre dem og lyve for dem og slå dem ihjel. Så man kan jo bare tage det, man har lyst til. Men jeg vil så sige, at det tror jeg bestemt, man tager kun det her med, at man skal være flink, når man skal overbevise de vantro om, at man ikke har noget ondt i sinde. Fordi der er jo ikke noget eksempel på det modsatte i verdenshistorien. Der er ikke noget eksempel på, at der er kommet muslimer hen et sted, og så er det blevet totalt fredelig sameksistens. Det er sket i alt. 0 gange i verdenshistorien. Det er aldrig sket. Og det kommer heller aldrig til at ske, så længe at islam eksisterer, fordi islam er ikke en religion, som har nogen form for reformation eller udviklingsmuligheder. Det er det Guds ord, hvorimod kristendommen er meget mere, at vi fortolker Bibelen på den måde, som den var ment på, set i nutidens lys. Set i nutidens lys i forhold til, hvor den blev skrevet. Og det vil sige, at Desmond Tutu kan jo sige, men altså hør nu her, vi ved at israelerne, jøderne, de ville gerne vokse som folk, de var meget få, og derfor så er det en vederstyggelighed, som betyder, det går imod vores sædvaner. Det betyder ikke, at vi synes, du er et moralsk dårligt menneske, det går imod vores sædvaner, at en mand ligger med en mand, fordi så kommer der ikke nogen børn ud af det, og vi vil for helvede gerne have børn, så vi bliver flere. Det er jo det betyder i Bibelen, og det er der jo masser, der kan forklare både inden for jødedommen, altså rabbiner, og inden for kristendommen. Og det vil sige, at kristendommen og jødedommen er meget mere egnet til at tilpasse sig nutiden, end islam er. Det, som islam som bliver nødt til ofte, det er jo at lyve om sig selv, fordi ellers kan det ikke fungere mange steder i verden. Mm. Og det er jo så det, man ser. Og vi har jo lært i Danmark, at man som udgangspunkt ikke skal lyve, hvorimod muslimer lærer i Danmark og alle andre steder, at man skal som udgangspunkt ikke lyve over for muslimer, men det gør ikke noget med lyve over for alle mulige andre. Men vi ignorerer jo også 3. Mosebog, for eksempel, med kapitel 20, jamen, dødsstraf for alle mulige ting. Vi må så sige, at 3. Mosebog er jo ikke en del af kristendommen, det er jo en del af jødedommen. Kristendommen er det nye testamente. Og man kan sige, at jøderne må forsvare 3. Mosebog, som de vil, men den er jo meget forklarlig ud fra, at det er ikke Gud, der har sagt, at dette og dette er vederstyggeligt. Det er, at i forhold til de folk, der levede på det tidspunkt, der var nødvendigt med nogle regler for, hvordan man lever. Så det er ikke sådan, at Gud har sagt, at det er moralsk forkasteligt, at du spiser skaldyr. Det er ikke det. Det er, at
Man har åbenbart erfaringer for, at man bliver meget syg, hvis man spiser skaldyr. Og derfor så må man lade være med at spise skaldyr. Nu er det jo da ikke skaldyr, nu er det jo sådan noget med at blive slået ihjel, hvis man gifter sig med sin brors kone, eller er sammen med en af det samme køn. Så det er jo mange af de ting, der står. Ja, og jeg har forklaret, hvorfor egentlig... Jo, skaldyr skal man også med. Jo, jeg siger bare, at det er ikke det, jeg tænker på. Nej, du opponerer ikke mod skaldyr, nej. Men den regel er jo også med, kan man sige. Ikke? Og du skal også slås ihjel, hvis du laver klædestoffer med to forskellige typer stof i osv. Der er jo masser af regler, men jeg synes ikke, at jeg skal sidde og forsvare mosebøgerne. Nej, det er klart. Er du egentlig religiøs? Nej, jeg vil sige, at jeg er meget tilhænger af mange af de værdier, som kristendommen har. Og så er jeg modstander af nogle af dem. Ikke så meget tilhænger ved den anden kendt til. Det lige den er jeg meget modstander af, fordi så dør man til sidst. Men det, jeg synes, man kan se på, som lidt svarer, det er, jamen altså, hvor mange tilhængere de respektive religioner synes i bund og grund i deres levevis, at man bør følge det til punkt og prikke, og agere som om, at det bør man. Og der må man bare sige, det er i islam stort set dem alle sammen. Og så kan du så sige til mig, hey, det har du ikke ret i Danmark, der stener de ikke folk, der gør det ikke lige der. Ej, og det, nu vil jeg så tillade mig at spørge dig, om du vil gætte på, hvorfor de ikke gør det. Har du et lille gæt på, hvorfor de ikke stener folk i Danmark, muslimerne? Fordi at det er ikke lovligt, og fordi vi ikke har en fuldblods muslimsk regering, der går ind for den slags. Ja, lige præcis. Det er det fuldstændig endegyldigt korrekte svar. Det er fordi, de har ikke voldsmonopolet. Det har de så visse steder nu, men ikke nok steder, til de begynder at stene folk i Gellerupparken. Så jeg vil sige, jeg tror nok, jeg var blevet stenet i Gellerupparken, hvis jeg var blevet stående der uden politi. Det tror jeg også. Så det er forklaringen. Og når selv en forholdsvis midtersøgende person som dig i det politiske spektrum, går jeg ud fra, at du er... selvfølgelig ikke. Cirka. Så skal jeg indse det, så er det jo ikke et rabiat synspunkt. Det er jo fuldstændig en korrekt analyse. Man kan jo se på, hvor meget sharia er der baseret på, hvor mange muslimer der er. Det er i bund og grund sådan der i forskellige områder. Og så kan man selvfølgelig også, det er rigtigt, der er selvfølgelig også nogle kulturelle aspekter, som gør, at nogle steder er det meget slemt. Altså i Afghanistan, den måde deres kultur i øvrigt er sammensat på, det her gør jo, at den, og så mixet med sharia og islam i øvrigt, det bliver en rigtig dårlig blanding. Og så er der andre steder, hvor det er mindre slemt. For eksempel kan man sige, at Marokko for eksempel, nu ved jeg godt, de skal halsen over på norske og danske kvinder. Det var en fejl. Også var det bare Darwin, ikke? Men altså, man kan sige, at det er ikke fordi, jeg mormor over, at de bliver stået ihjel, synes, det er forfærdeligt at tage afstand fra det, men altså... Hvis man er sådan, at man begynder at tro, at muslimer er som os, og der mener jeg altså som danskere, og så mod udenrigsministeriets anbefalinger tager ned og går tur der, hvor der er farligt at gå, så... Der har været en del eksempler på de her meget blåede rygsæksrejsende, der bare har tænkt, nu tager vi rundt i verden og viser, hvor fredeligt og vores i samdrægtighed, vi alle sammen kan være, og så går det ret meget galt. Der var en svensk fremtrædende politiker for Miljøpartiet. Miljøpartiet, det svarer omtrent til en mix mellem Alternativet og Enhedslisten i Danmark, tror jeg. Det er sådan en bindegalt parti, de har i Sverige. Veganerpartiet minder det vel i virkeligheden mest om. Det er sådan rablende vanvittige mennesker. I Sverige er det især Miljøpartiet og Venstrepartiet, som er sådan de mest fucked, eller man kan sige, alle undtagen Sverigedemokraterne og Alternativet for Sverige er jo rimelig bindegale. Men hun... Hun havde vist nok, jeg tror hun havde en eller anden ledende stilling på tid, men så skulle hun lige ud, så hun var på en eller anden FN-mission for at skabe fred i et eller andet afrikansk land, og så blev hun så kidnappet og fik halsen skåret over på video. Så værsgo, ikke? Hun var født i 88, tror jeg. Mm. Så det var ligesom igen Darwin. Men man kan sige, det er utroligt, at folk ikke fatter, at, og det er jo fordi, man lærer jo ligesom i Danmark, at vi alle sammen mennesker, forstået sådan, at vi alle sammen ret ens i bund og grund. Og der skal man lære, vi danskere, vi etniske danskere, er alle sammen mennesker i bund og grund ret ens. Men det er stort set ingen andre i verden, der er. Og det har jeg prøvet at forklare folk. Og så undersøg det dog. Hvis I ikke tror på mig, så undersøg dog, hvordan folk er i andre lande. Ikke? Altså, det er det jo helt galt. Det kan bringe os videre til, at jeg var inde på Stram Kurses hjemmeside, og så jeg, hvordan I beskriver jer selv, og I skriver, at I er etnonationalistiske utilitarister? Ja. Hvad betyder det egentlig? Altså en etnonationalist, det er jo en person, som er nationalist baseret på etnisk gruppe. Og vi mener jo, at danskerne, den danske etniske gruppe, nu har vi så udvidet den en anelse til at inkludere danske jøder og adopterede børn. Men det er mere fordi, jeg siger, uanset arv og miljø, så kan man sige, at hvis man som 3 måneder gammel kommer ind i en dansk familie, så er der godt nok, så er man så dansk, som man kan blive efter de omstændigheder. Vi synes, det er helt rimeligt, at så skal man få at vide, når man bliver 18. Nå nej, forresten, for du levede jo 2 måneder et andet sted, så fuck af med dig.
Så det er mere en pragmatisk beslutning, og sådan er det jo. Men på grund og grund, så er den overvejende del jo etniske danskere, og vi vil gerne have, at de skal være mest muligt lykkelige. Så det er jo... det er jo det, som etnonationalisme betyder i virkeligheden. Der er jo også det, der hedder civic nationalism, som det Frankrig kører som koncept, som er, at man er en del af den nationale gruppe, bare man ligesom er tilhænger af de værdier, som Frankrig har. Ikke? Og det er ikke den, det er en, man kan sige, det er en mere light nationalisme end etnonationalisme. Etnonationalisme er en hardcore nationalisme, fordi etnicitet er jo, det er jo mange ting, som ligesom skal være opfyldt i så fald. Ikke? Og det har jeg jo prøvet at forklare, og så siger folk, hey, du siger, man skal have to danske bedsteforældre. Så siger jeg, nej, det har jeg faktisk ikke sagt. Jeg har sagt, at der er rigtig mange aspekter, og et aspekt ud af mange, det er afstamning. Og så er jeg blevet spurgt, jamen, hvad er det kriterie? Så har jeg så sagt, jamen, jeg synes da i hvert fald, at man opfylder det kriterie, hvis man har to danske bedsteforældre. Jeg har sagt, at man i hvert fald opfylder kriteriet. Jeg har ikke sagt, at man kun opfylder kriteriet, hvis det er sådan. Men der er mange aspekter. Man kunne også sige, at hvis man har to danske bedsteforældre, men ikke taler dansk og er salafistisk muslim, så vil jeg ikke sige, at man var etnisk dansker. Der har jeg svært ved at se, hvordan man kan forsvare at sige, at den person er etnisk dansker. Så derfor kan man ikke opgøre det sådan. Og det er jo bare fordi, det har været let for pressen at sige, aha, det er Hitler om igen det her. Det er bare, at man skal have så og så mange, ellers så er man mischling eller så videre. Ikke? Men sådan kan man ikke opgøre det, fordi sådan opgør man ikke etnicitet. Det er det, som etnisk nationalisme betyder, etnonationalisme. Og utilitarisme, jamen det er jo simpelthen den filosofiske retning, der handler om, at man skal mest muligt lykke til flest mulige. I det her tilfælde er det jo så den etniske gruppe, som er etniske danskere, der skal have mest muligt lykke på bekostning af alt andet. Og så kan man sige, at det ikke meget hårdt. Altså for det første, det er ikke særlig hårdt, fordi det er som alle andre lande også gør. Der er ikke nogen lande, der prioriterer andre borgere over deres egne. Så det er ikke hårdt overhovedet. Det er bare standarden i verden i virkeligheden. Men vi kan godt definere, at det er det, vi ønsker. Men så er der jo også det afgørende synspunkt, som er helt sandt, at hvis ikke danskerne er lykkelige og stærke og velhavende, så kan vi i hvert fald ikke udsprede nogen lykke til andre mennesker. Hvis vores eget land går under, fordi vi importerer Bagdad til Danmark, så kan vi ikke hjælpe nogen som helst. Det vi egentlig har snakket mest om nu, det er den søjle, der er sådan den udlændingekritiske, den etnonationalistiske. Men der er også en anden søjle, som Stram Kurs sådan hviler på, og som ingen rigtig taler om, nemlig den libertære søjle. Ja, jeg taler om den, når jeg får muligheden, vil jeg så sige. Ikke? Der er ikke særlig mange, der spørger til det. Nej, det er der ikke. Det er fordi folk forstår ikke, hvad det handler om. Men i virkeligheden handler det jo om, at vi gerne vil have en meget mindre stat. Og det er selvfølgelig fordi, hvis man får en mindre stat, så får man mere personlig frihed. Statens størrelse regulerer meget, hvor meget personlig frihed man har. Og nogen, der bliver ramt af, at staten er stor og mægtig, så er det jo for eksempel sådan en som mig. Fordi jeg siger nogle ting, som jeg mener, og som mine vælgere mener. Nemlig, at der er nogle mennesker, der egner sig bedre til at bo i Danmark end andre. I bund og grund er det det. Hvilket jeg i øvrigt vil sige, der er ret mange, der ikke stemmer på Stram Kurs, som er enige i. Det er svært at være uenig i det. Altså, hvem egner sig bedst til at bo i Danmark, en svensker eller en pakistaner? Altså, der er selvfølgelig nogen, der tror, at det er hip som hap, men det er det jo ikke. Selvom efterhånden er en svensker og en pakistaner nærmest det samme, men det er sådan andet. Det kommer an på, hvor du hen. Hvis du er i Malmø, så kan det godt være næsten det samme. Man prøver jo så at ramme mig på mine meninger, og det kan man, fordi man er en meget mægtig stat, som går helt ind og detaljregulerer, hvor folk må ytre sig om. Hvorimod, når man er en meget sværere stat, så gik man mere op i, at du må ikke, vi træder til, hvis nogen prøver at dræbe dig. Og vi træder til, efter et nærmere defineret system, kan vi hjælpe dig med, at du i hvert fald har mulighed for, at du bliver beskyttet på dit helbred, sådan at hvis du bliver syg, så har du selv måske lavet en aftale med en eller anden hospital, som så kan reparere dig, så at sige. Ikke? Og vi kan godt træde til med, at du kan blive uddannet efter nogle nærmere bestemmelser. Der er nogle kerneområder, hvor jeg ikke har noget problem med, at staten bidrager mere eller mindre, men i bund og grund, så bør den del være meget mindre. Og det er ikke kun fordi, jeg vil have mere personlig frihed, selvom det vil jeg så sandelig også. Men der er jo også en helt åbenlys økonomisk forklaring, som jeg synes, folk springer meget let hen over. Og det er, at i Danmark, der er det et mindretal af vælgerne, der betaler for flertallet. Og det er skidt, fordi så er muligheden for at få nogen form for forandring, den er ikke længere til stede nærmest. Fordi de her flertal af vælgerne, som får penge af mindretallet, de bliver sgu da ved. De bliver ved med at stemme, som de har stemt hele tiden. Og det vil sige, at vi bliver ved med at have pornomætte, som sidder og tager penge fra de få mennesker, der arbejder, og så kaster dem ud til, ja, jeg ved snart ikke hvad. Det er jo også ret væsentligt, og den problemstilling opstår ikke, hvis man har en mindre stat. Så er man ikke i en situation. Så lærer folk på barns ben, at man hører her, hvis du gerne vil have mad, så sørger du selv for at gøre noget, så du får mad. Ikke? Og hvis du er så doven og uduelig, at du ikke kan finde ud af at arbejde, ikke? Så skal du altså virkelig tage dig sammen, fordi staten er sådan lidt okay, men altså alle kan jo finde ud af, at du skal gøre noget for at få noget. Ikke? Det er ligesom Uvid skrev i Kærlighedskunsten, ikke? At i forhold til sex, ikke? Så må du
så må du yde noget for at modtage noget, ikke? Og sådan fungerer det sådan set også i livet i øvrigt, ikke? Og der har man bare opdraget folk til i Danmark, at når du vil gerne være scene-performance-kunstner i italiensk sort-hvid drama fra 20'erne, det er da en god idé, hvis du gerne har lyst til det. Vi skal nok hjælpe med at give dig en kandidatgrad i det på universitetet. Nå, fik du kun et gennemsnit på 2,7, fordi du er totalt blæst i hovedet og ikke kan læse på universitetet? Det er ærgerligt. Jamen, hvad gør vi nu? Nu er du så på A-kasse i 5 år. Det kan du heller ikke længere. Du bliver sgu nok nødt til at tage et receptionsjob nede på den lokale hotel der. Så det, du siger, det er, at du tror, eller du mener, at staten, den store velfærdsstat, egentlig skaber udulige, svage borgere, der ikke tager ansvar for den sig. Den store velfærdsstat, som det er i Danmark nu, den skaber udulige, ugidelige borgere, som ikke tager sig ansvar for sig selv. Nogen gør selvfølgelig. Heldigvis, kan man sige. Men det er ikke på grund af velfærdsstaten. Jeg synes, det er fint, at man ikke har nogen, der er totalt fattige i et land. Og grunden til, at jeg synes, det er meget mod libertære søjler og sådan noget. Nej, det er sådan set ikke, fordi mest mulig lykke, det er sådan set den grundlæggende utilitarisme i vores projekt. Og det er nu engang sådan, at mest mulig lykke for flertallet, det kan man forbedre rigtig meget, hvis der er nogen, der ikke er helt vildt fattige. For vi ved godt, hvis nogen er helt vildt fattige, så bliver det meget, meget skidt også for resten. Det er jo skidt for dem selv, men det er også skidt for resten, fordi gated communities og sådan noget, det koster virkelig mange penge. Og det kan man jo se i Brasilien og mange andre lande. Ikke? Så det, som Mette Frederiksen har et problem med, det er jo, at der er ulighed generelt. Og det har jeg intet problem med, for det er jo den måde, man får flid frem, og folk dygtiggør sig og laver noget. Det er jo der ulighed, det vil sige, og det ulighed betyder, det er, det betaler sig at være dygtig og flittig, og det betaler sig ikke særlig meget at være dum og uduelig, vel? Og det er derfor, at når Thatcher, hun blev beskyldt for, at hun skulle træde af, at er du klar over, sagde en af de her Labour-personer, at forskellen mellem rige og fattige, den var sådan her, da du startede, og nu er den sådan her. Og så sagde hun, ja, den var sådan her, men den er nu sådan her. Så vi vil hellere have, at de fattige forblev fattige, bare de rige ikke blev mere rige. Ikke? Ja. Og det er jo det klassiske ting, og der må man bare sige, det er det, der er forskellen. Fordi jeg vil gerne hjælpe de allerfattigste. Jeg har bare ikke noget problem med ulighed. Hvorimod socialdemokrater, socialister, kommunister har jo et ufatteligt problem med ulighed. Så det er den store forskel. Hvordan tror du så, at man kan løse det her? Du siger jo selv, at demografien er skiftet så meget, at det er et flertal, der lever af et mindretals penge, og kan stemme sig til dem. Altså, er det så bare fuldstændig håbløst? Altså, man kan sige, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, og jeg vil jo ikke sidde her og sige, det er håbløst, fordi hvorfor kæmper du så? Nu kan man sige, at jeg tror sådan set, at mange mennesker vil blive klar over snart, at de 700.000, som jeg har sagt, er tal, og det er formentlig mere, det må jeg jo erkende, selvom folk siger, det er meget mindre, men det er nok mere. De 700.000 her i landet, som i bund og grund bare modtager, og som hader danskerne i varierende grad, men ret meget. Nogle af dem er bedre til at skjule det end andre, og hurra for det, og nogle af dem er også bedre til at skjule deres muslimsk-arabiske temperament, end andre er. En gang imellem kammer det over for Nasser Carter, der kan han ikke skjule længere, men han prøver der i hærdet, det må man give ham. Men på et eller andet tidspunkt tror jeg, folk vil indse, at uanset hvor rige eller fattige de selv er, så kommer de i hvert fald til at blive væsentligt fattigere, hvis det der cirkus fortsætter. Det tror jeg, håber jeg virkelig kommer til at ske. Og så vil det jo være muligt at lave en forandring, fordi hvis man tager de 700.000 væk, hvor mange har stemmeret, må jeg antage, så er det jo ikke, så er der jo en mindre del af dem, som modtager, som så kan stemme. Har du nogen data på, hvor mange der er på offentlig forsørgelse, der stemmer på stram kurs? Det har jeg ingen data på overhovedet. Jeg ved, at en meget, meget stor del af vores vælgerskare er yngre mænd, ja. Og mænd generelt. Ja. Og så er det mit indtryk, at ret mange af dem er ikke specielt højt uddannet. Og alt det giver jo perfekt, og det er så det, man håner mig for, ikke? Altså alle stramkursvælgere, I var I dumme og sådan noget, siger de. Men hør nu her, det giver jo perfekt mening, fordi hvem bliver først ramt af det, som vi kæmper imod? Hvem bliver først ramt på deres tilværelse af, at man lukker ladeporten op og siger, nå, muslimer hader i Danmark, kom hid, I får offentlig forsørgelse, de bliver gamle og skal dø. Det gør dem, der er dårligst uddannet og har dårligst job. De bliver først ramt på det. Ja, det er ikke folk i kartoffelrækkerne og på Østerbro, der bliver ramt. Selvfølgelig ikke det. Så derfor er der jo ikke nogen i medieparnasset, som tjener over 500.000 om året mindst, som gider stemme på stram kurs, fordi, som jeg sagde tidligere, man stemmer først efter sin egen næsetip. Ikke? Jeg vælger ikke vores politik efter, hvad der er godt for mig. Jeg vælger, hvad der er godt for danskerne, men folk stemmer stadigvæk meget efter, hvad der rammer dem selv. Ikke? Altså, jeg oplevede ligesom en, der ikke kunne lide mig, og så ringede jeg til ham, og så gik der ikke mere end 3 minutter, så begyndte han jo at tale om, jeg ikke skulle gøre noget ved det her problem, som han havde, fordi det altså, hvad jeg godt forstår i øvrigt, for det beviser bare, at selvfølgelig betyder det noget for ham. Han har en dårlig situation med et eller andet, jeg tror, han havde angst eller sådan noget, og så taler han med en politisk leder, hjælp mig med det her, ikke? Og derfor er det ikke så mærkeligt, at selvfølgelig vil en meget stor del af stramkurs vælger at være dem, der først bliver ramt.
ramt af det, og så i øvrigt har oplevet det, som jeg taler om. For det, jeg taler om, oplever man jo ikke på kartoffelrækkerne. Men man oplever det jo rigtig meget på Vestegnen. Man oplever det ude i ghettoerne. Ikke? Der oplever man, at hey, Rasmus siger, at de kommer bare og råber af os og nedgør os og slår os. Det er jo jeg, det har jeg oplevet 15 gange. Ikke? Det passer nok. Det jeg som lidt er bange for i forhold til hele den her udvikling, det er, at de mennesker, der har de bekymringer, som vi har, en eller anden udstrækning i hvert fald, de ikke oplever at få sådan en politisk outlet. Og hvis man holder det outlet nede længe nok, så på et eller andet tidspunkt, så sker der noget andet. Altså det er ligesom trykkogeren, man lukker og sparker sikkerhedsventilen af. Kan du se nogle tegn på, at der er nogle mennesker, der bliver mere ekstrem i deres holdninger eller i deres virkemidler? Altså folk bliver jo frustreret og opgivende. Og den opgivenhed, den vil jo til sidst resultere i udadvendte handlinger, tror jeg. Jeg tror, det er ikke særlig maskulin at sætte sig ind og bare gøre ingenting. Og det tror jeg, der er ret få, der vil gøre. Så det vil sige, folk bliver jo nødt til at gøre et eller andet til sidst. Og der er det klart, at der er en vis del af befolkningen, som mener, jamen altså, jeg skal nok stemme på Rasmus, hvis vi gider at gå ned og stemme, hvad vi måske ikke gider, men hvis det er, skal vi nok stemme på Rasmus. Men altså, hallo, Rasmus er 20 år for sent. Der er ikke tid til en politisk løsning på det her længere. Der kommer en borgerkrig, og der gælder det bare, at vi plukker så mange af de her fjender som muligt, og sådan er det. Og det er jo også derfor, altså, hvis det, og det her, nu citerer jeg ikke mig selv, nu citerer jeg masser af andre mennesker. Hvis I har et problem med Rasmus Paludan, så bare vent på de fem, der kommer efter ham, fordi det bliver altså ikke en milde, det bliver ikke mildere end Rasmus Paludan, det de siger vel. Det bliver jo værre, ikke? Altså, jeg er jo sådan demokratisk anlagt, og jeg er ikke voldelig, ikke? Men ham, der kommer som nummer tre efter mig, han er ikke demokratisk anlagt og ikke voldelig. Men det kan være, ham, der kommer efter mig, han er meget udemokratisk og super voldelig. Ikke? Og det er jo selvfølgelig, fordi man i så fald har konstateret, at det at være ikke voldelig og demokratisk, det hjælper ikke. Og jeg vil så sige, det forstår jeg godt, fordi hvad er det, jeg opnår ved at være demokratisk og ikke voldelig? Ja, jeg opnår, at man fortier alt, hvad der foregår fra mediernes side, og så bliver jeg kørt væk hele tiden, når jeg er steder, hvor det er relevant at være. Mm. Fordi det er der, de voldelige bestemmer. Og så kan jeg så sige, det var dog en sejr, jeg fik bevist, at politiet bestemmer ikke længere i Vollsmose og i Gellerupparken. Og så kan folk sige, fik du bevist det? Jamen, det har jeg aldrig hørt om. Men det, jeg også kunne frygte, det er ikke bare den politiske outlet, altså at der kommer en Rasmus Paludan version 5, der er meget anderledes, end du er, men også det, at folk bliver så frustreret, at vi får en dansk Lasermand, for eksempel, at vi får en dansk Breivik, at vi får altså den slags unge, frustrerede, lone wolf-agtige mænd, der bare tænker, nu må jeg fandme gøre et eller andet. De findes jo allerede. Altså, jeg ved ikke, om jeg har mødt nogen af dem, men jo, altså, de findes jo allerede. Og før eller siden får man jo nok, man kan sige, det er jo også svært at se med det nuværende politiske klima, når folk er så torskedumme. Hvad er det, Mette Frederiksen? Så står hun til absolut flertal nu ved den sidste meningsmål. Okay, hun er super populær altså, efter covid-totalitarismen. Når folk er så dumme, ikke, at de præmierer hende med absolut flertal for at have ødelagt en hel generations velstand i virkeligheden, ikke? Så er det jo svært at se, at altså, skal jeg så bare sige, okay, jeg emigrerer til Ungarn, og så må danskerne få den skæbne, de fortjener. Altså, det er jo, nogle gange har man jo lyst til at være så opgivende. Det gør jeg så ikke ved at sige, vel, men altså ærligt talt. Altså nogle gange, når jeg tænker, at jeg synes virkelig, vi danskere er det bedste folk, ikke? Og så tænker jeg på, hvor snot dumme vælgerne er, så kan man godt blive sådan lidt opgivende. Men altså, jeg må bare fortsætte med det, jeg sagde i min nyhedstale, informere så meget, jeg kan, men selvfølgelig, det du siger vil jo ske. Det du siger vil selvfølgelig ske, jeg kan kun håbe. Og jeg frygter det virkelig meget, ja, fordi det er hæsligt og forfærdeligt. Altså, ja, nu ved jeg ikke, hvilken detalje, der er hæsligt og forfærdeligt. Altså, man kan sige, at hvis tilfældige mennesker bliver skudt af en mand, der kører rundt og... Det er hæsligt og forfærdeligt. Men hvis nu var en lidt mere fornuftig person, som for eksempel valgte enkeltvis at aflive en af de her voldtægtsmænd og mordere, og så køre ud i en skov og placere vedkommende 8 fod under... Jeg tror også, selvtægt kunne være en af de ting, man kommer til at se. Det er jo det, man kan sige. Jeg vil ikke opfordre os noget som helst, fordi det synes jeg, man skal lade politiet om at håndtere. Men jeg kan bare sige, at der findes jo scenarier, som er meget slemme, og så findes der scenarier, der er mindre slemme. Du siger, at voldtægtsmænd og morder, mener du så folk, der er blevet dømt for voldtægt, ja, selvfølgelig, og mor? Ja. Okay. Det er ikke synonym for nogle gange kan nej, du godt referere til... Nej, det kunne man nogle gange, men man kan sige, at der er jo en hel masse mennesker, der går rundt, som er blevet dømt for voldtægt og mor og overfald osv. Og der kan man sige, man kan sikkert finde flere tusind mennesker, som er mellem 18 og 30 år, som har hærget og fornedret folk i et væk.
Og jeg kommer ikke til at græde, hvis nogen af dem bliver termineret, før de havde tænkt sig at blive det. Og det bliver de jo allerede, fordi de skyder jo hinanden i et væk. Så man kan sige, det sker jo allerede. Det er ikke det, som Lars nævner, men det sker jo allerede, fordi de er så bundkriminelle. Der var en 24-årig fuldstændig affaldsmenneske, som var leder af en af de to bander fra Fredericia, og så havde de en eller anden turf war omkring, hvor det skulle sælges, og så sluttede den anden bande, Nakamp, bandeleder på 24, ikke? Altså, det var da bare en god handling. Det var jo næsten sådan, at man skulle give ham et dansk statsborgerskab for den handling, fordi det er jo, altså, det løser det jo, ikke? Og så kan man sige, jamen, er det ikke bare symptombehandling? Jo, det er jo specielt symptombehandling, fordi de får så fatlig mange børn, og de bliver jo ved, altså, de producerer jo voldtægtsmænd og mordere, mange af de her, der får børnene, ikke? Altså, prøv at se ham der skreger mig, at et dansker, I får kun to børn, fordi I knipper med dyr, og vi får fem børn, og Perker. Det var jo et enkeltstående tilfælde, var det? Et enkeltstående tilfælde, som er meget symptomatisk for, hvordan... en halv million af hans type tænker i Danmark. Så han var meget ærlig. Han var utrolig ærlig. Han havde ikke ret i det med, at danskere knipper dyr, men i øvrigt havde han jo fuldstændig ret. Han havde ret i forhold til sig selv måske. At han fik følelserne uden på tøjet, og så kom den frem. Men du kunne se, hans kammerat prøvede at skubbe ham lidt væk. Det kunne jeg bestemt ikke se. Der var hans kammerat, som sagde stort set det samme. Og så var der en tredje, som mest koncentrerede sig om at sige, at han synes, jeg så ulækker ud. Men... at kalde det et enkeltstående tilfælde, synes jeg nok, er at tage munden for fuld, fordi der har jo været i løbet af den periode, hvor jeg har været ude og demonstrere, hvad jeg jo har været i forhold til islam fra den 20. april 18, der har der været næsten hver eneste gang folk, der har sagt den type ting. Nu kan man så sige, at han sagde det meget præcist. Han sagde det meget præcist, men det er også måske at tage munden for fuld at sige, at 500.000 Nej, det mener jeg bestemt ikke. Det ville være helt absurd at påstå, at det var til munden for fuld. Om noget, så skulle jeg under, hvad det reelt er. Altså, det han sagde var et faktum. Og det er formentlig 5 millioner, der anerkender, at perkerne, muslimerne, får mange flere børn i form tidligere. Det har jeg jo selv sagt, så han kan parafrasere altså mig. Det er jo faktuelt. Det er faktuelt rigtigt. Og så kan man sige, at så sagde han også, at jeg har det danske pas, og det havde han ikke nogen respekt for, og selvfølgelig ville han fastholde sin egen kultur og sin egen religion. Det er jo også et faktum. Det der er flere end 500.000 af hans type, som er enige i. Den video, der er der faktisk et par af de drenge, der i baggrunden, som jeg har undervist i. Jeg laver noget gang noget undervisning med unge drenge, der laver lidt ballade. Hold da op, jeg vidste ikke, du var så venstreorienteret. Nej, jeg svinger meget over midten. Men de, nogle af, ikke nødvendigvis de drenge, men deres venner også ud fra Tilst, vil jo gerne ud af balladen. Altså, at nogle gange, så er det jo den der sociale arv, der simpelthen er svært at komme ud af. Men det tror du ikke helt på? Der er et eller andet sådan noget i DNA'en, eller hvad du tænker Nej, på? Nej, der er ikke noget i DNA'en som sådan. Altså, DNA'en kan jo fastsætte ens kognitive niveau. Så der er der noget i DNA'en. Men i øvrigt, det er jo ikke sådan, at man er muslim i sin DNA. Nu kan jeg jo ikke vurdere det hearsay, du kommer med i forhold til, at de gerne vil ud, men jeg ved ikke, hvor meget ud de vil. Vil de ikke længere være muslimer? Jeg tror, så man kan jo starte med at sige, jeg tror, der er meget stor forskel på, hvordan at, man kan sige, din sandhed om muslim er, og hvordan at mange muslimers sandhed om at være muslim er. Jeg tror, at min formodning er, at du føler, at det er meget firkantet, at det er, at man er muslim, og så er man, hvis man er muslim, så er det hele pakken. Hvor at som jeg kan forstå det, så er der mange, der identificerer sig med muslim, men vælger ikke at tage homohad med, for eksempel. Ja. Sådan, grunden til, at du forstår det sådan, det er, fordi det siger til dig. Og selvfølgelig skal de det. Fordi der er jo ingen som helst grund til at sige sandheden til en eller anden dansk vantro, som skal undervise dem, og som de gerne vil have en god relation til. Så det er forklaringen på, at du har den opfattelse. Men sandheden er desværre, kan man sige. Jeg ville ønske, du havde ret, vil jeg så sige, for det ville være så meget rarere at bo her, hvis du havde ret. Så det var godt, du er ved at abonnere på den teori. Sandheden er desværre det, jeg har sagt. Og det er, fordi jeg kender muslimsk historie og muslimsk teologi og muslimsk kultur rigtig godt. Sandheden er selvfølgelig, at det er en fuld pakke, men over for vantro, især hvis vantro har magten, både voldsmonopolet og måske, at de kan undervise en og alt muligt, ikke? Der skal man selvfølgelig fremstille sig selv på en måde, som gør en mere sympatisk i de vantros øjne. Jeg tror ikke, at der kommer sådan en smelte, melting pot, hvor man simpelthen, så smitter der lidt det der intet, muslim intet, af intet, på mig, og lidt det etnisk dansk af på den. Intet, der tyder på. Jo, der kan sagtens smitte muslim af på dig, den vil jeg med på, den kan jeg sagtens gøre. Okay. Nej, men det kan den godt, fordi du er jo... Men det gør kun den ene vej. Det gør det kun, fordi okay. Du er jo ikke opdraget til at være fuldstændig
pansret i forhold til noget, der forstyrrer din ideologi og din, hvad hedder det, teologi. Mm. Men det er de. Så derfor så kan det ikke smelte den anden vej. Og det er også derfor, det er absurd at tro, at man kan integrere islam i noget, der ikke er islam. For det ved vi jo historisk set aldrig nogensinde er sket. Det man kan gøre, det er, at man kan lade sit land overtage islam, og det kan man gøre hurtigt eller langsomt. Og Danmark har så valgt at gøre det super hurtigt. Og Sverige har valgt at gøre det super, super hurtigt. Men der er ikke noget mærkeligt i, at de siger det. Så kan man så sige, det, som kan være sandt af det, de siger til dig, det er, at der er nogle af deres sociale og økonomiske forhold, de er utilfredse med. Den del er sand, men at de skulle være kede af islam, eller at de skulle fravælge visse dele af islam, det er en ren facade, fordi det ved de, det vil gøre dem mere tiltalende i din bog. Og selvfølgelig ville det være mærkeligt, hvis du synes, de var mere tiltalende, hvis de sagde, homoseksuelle er dyr, der skal stenes ihjel. Danskere er vantro hunde, vi hader dem, og vi lyver for dem. Det bliver de ikke særlig attraktive af i dine øjne. Jamen, det var ikke, at de skulle gå væk fra islam. Det var mere det her med, at der nogle gange kan være en negativ social arv, hvis ens forældre ikke har lært at snakke dansk og ikke kan lave matematik, ja. Så er det ret svært at komme ind på en uddannelse. Det kan der være, og det er jo også, og det anerkender jeg fuldt ud, men jeg vil så at sige, at rigsstatistikeren, da han skrev sit berømte skrift, som stort set ingen i verden har læst for en 10 år siden efterhånden, han lavede jo nogle statistikker, hvor han siger, vi filtrerer lige på baggrund af social arv bort, det vil sige, vi sammenligner dem med dem, der er etniske danskere, der har præcis samme dårlige socioøkonomiske forhold, og så ser vi på, hvad der gælder. Okay, så inden vi tager nogle spørgsmål fra seerne af ytringspligt, eller lytterne fra ytringspligt, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan vil verden se ud, dit utopi, eller lad os sige, stram kursets utopi, paludanernes lys? Altså, så ville der være et Danmark, hvor der næsten kun bor danskere, og at de ikke danskere, der bor her, de er i familie med danskere, og de elsker rigtig meget den måde, som danskere lever på. Og der er ikke noget islam i Danmark overhovedet, og faktisk så betyder religion ikke så meget, men værdierne, som kristendommen har, betyder ret meget. Mm. Det vil sige, at man holder fast i kærligheden til sin næste, altså sin nabo, som er dansker, og til sin ægtefælle og til sine børn, den er meget vigtig. Og det smukke i, at man tager sig af hinanden og overholder de regler, man har fastsat, er meget vigtigt for folk. Og så, at der ikke er så mange regler, er også ret vigtigt. Fordi den her gensidige tillid, den er så stor, at man behøver ikke så mange regler for at regulere, hvordan man opfører sig i samfundet. Og derfor er der et sprudlende erhvervsliv, fordi der er simpelthen så mange muligheder for at komme frem i Danmark ved at være dygtig. Vil vi være mere som Schweiz? Vi vil være mere som Schweiz, og vi vil også være på visse punkter, håber jeg, mere som Israel. For Israel har jo i den grad en økonomi, hvor det virkelig er high-tech tænkere og virksomheder, som er førende i forskning på mange områder i verden, som er. Og det må man jo sige, det kan Israel gøre, fordi Israel i stort omfang er etnisk homogent. Og det er meget stærkt etnisk homogent. Og vi skal selvfølgelig ikke være jøder, for det er vi ikke, men vi kan godt være etnisk homogen i stort omfang. Og så som sagt, der kan være visse fremmede, men de er jo fordi, de er familie med danskere. Og det gør det jo allerede meget dansk, kan man sige. Og så forestiller jeg mig, at der er ikke så stor en stat. Altså, der er noget politi, men hvis der skulle være en eller anden, der kom udefra fra et andet land, så er det så godt, at de fleste af os har alligevel et våben, så hvis vedkommende prøver på noget, så er der sgu bare en af os, der skyder ham, fordi det finder vi os ikke i her, vel? Så på den måde vil jeg sige, at jeg forestiller mig et meget mere frit, kærligt samfund, hvor at man er meget mindre fordømmende i forhold til, hvordan man skal opføre sig, fordi man er ikke voldelig, og man er meget omsorgsfuld over for hinanden. Så er det utopiet. Hvor lige et opfølgende spørgsmål. Hvor meget af sådan USA kan du egentlig lide? Hvad for nogle værdier og ting, de har derovre, synes du er fede? Altså det her med våben, for eksempel. Ja, altså man kan sige, hvis man ser på Vermont, og nu ved jeg godt, at Bernie Sanders er fra Vermont, men man kan sige, det er også mange andre, der er. Man kan sige, nu har jeg jo været i Burlington selv, og Vermont er jo fantastisk på den måde, at det er jo super etnonationalistisk, for der bor næsten kun anglosaksere deroppe, og det er også meget frit, fordi der er sgu ikke nogen problemer med, at man har fuldstændig liberal våbenlovgivning i Vermont, fordi man bruger det til at skyde diverse vilddyr med, ikke? Og der er ikke nogen, der skyder hinanden, og man er så ordentlig, at
der var en anden, jeg husker det stadigvæk, der var en anden 15-årig, 16-årig dreng eller sådan noget, og jeg kom vel til at gå ind foran ham på et tidspunkt, og det var også beklageligt. Og hans reaktion i Danmark, der var sådan, hvad fanden laver dit fjols, ikke? Og hans reaktion, det var, oh, undskyld, sir, ikke? Altså, de er virkelig høflige og ordentlige mennesker deroppe, og, og det er selvfølgelig muligt, fordi at de er meget det samme. Mm. Og så er muligheden for frihed meget enkel, og det er også derfor, at Bernie Sanders kan have de her utopier, han har, fordi det fungerer formentlig rimelig godt i Vermont, mm. men det fungerer rigtig dårligt i et multietnisk og multikulturelt og multireligiøst samfund. Okay. Så derfor, jeg forstår ham udmærket som sådan, ikke er jeg enig med ham, for det er jeg ikke, men jeg kan godt forstå, hvad der har skabt ham. Det, der har skabt ham, det er jo netop noget, som er helt anderledes end resten. Ja. Jeg synes, vi skal hoppe ned i nogle spørgsmål, fordi ja. At lytterne... Jeg kan sige, at jeg laver snart en AMA på Reddit. Det er jeg blevet opfordret til. Ja. Så ask me anything, det kommer det andet. Det bliver nok mere underholdende end, så du Caroline Wozniackis AMA på nej, Reddit. Nej, den var kedelig. Jamen, hun er ekspert i at svare ufattelig kedeligt. Ja, nej. Hvad er din yndlingsret? Fajitas. Okay. Okay. Hvis jeg fik det spørgsmål, så ville jeg svare en halv time på, hvad alle de ting, jeg godt ja. Kan lide. Ja, det var ikke så spændende. Nå, men du kan jo starte med Saxo Ragnhildsens spørgsmål. Ja. Han skriver... han spørger, hvorfor kan højrefløjen ikke samle sig i én bevægelse, altså Dansk Folkeparti, Nye Borgerlige, Stram Kurs, Dansk Samling og ja, hvad ved jeg, konservative og andre godt folk. De individuelle forskelle er jo, parentes start for helvede, parentes slut, ligegyldige i forhold til et mere, stadig mere kapitalistisk, islamistisk, woke, satanistisk samfund, en slags velforbund eller bevægelse. Kort sagt, kunne I finde på at lave en eller anden forening sammen? Det kan ikke lade sig gøre. For det første kan man diskutere, hvad højrefløjen er. Og jeg ved godt, at vi er placeret på højrefløjen, men vi er i virkeligheden på den nationale fløj. Og det, okay, fair nok, det at være libertariansk er vel ret højrefløjsagtigt, men der er også så meget andet, der er det. Altså, jeg ved ikke, hvor meget konservative og libertarianer i virkeligheden er til fælles, så det kan man argumentere for og imod. Men at det, der bliver nævnt der, der vil jeg bare sige, Søren Pape Poulsen, den her... Den her uduelige, småborgerlige, narrehat, bunderøv, bøssekal fra Viborg-egnen, ikke? Og det er ikke noget galt i at være bøsse. Nej, der er ikke noget galt i at være fra Viborg. Heller ikke det, nej. Er du fra Viborg? nej, det er ikke. men, altså, jeg stammer jo selv delvis fra Viborg, men det er bare fordi, jeg genkender meget af Søren Pape Poulsen i den der tåbelige redaktør, som Viborg Stifts Folkeblad har. Og det er den her småborgerlige, provincielle, ja, du er jo lidt ved siden af det her fine midt ting, så du er mærkelig, ikke? Og det har Søren Pape Poulsen også meget af, ikke? Altså han er sådan en bund og grund er han jo en bondefanger, som appellerer meget godt til den her ikke særligt begavede, småborgerlige middelklasse, som findes visse steder i landet. Og det ved han jo udmærket godt, fordi han er jo selv sådan, ikke? Så han kan stå og sige, at jeg vil ikke have, du sviner politiet, velvidende, det var overhovedet ikke det, jeg gjorde det. Jeg svinede ham, fordi han ikke sørgede for, at der var nok politi, ikke? De ønsker jo, undtagen Rasmus Jarlov, så ønsker de jo bare, at der skal komme mere ind af det samme. Så derfor kan vi ikke... Er der ikke også... eksempler i Nye Borgerlige? Eller du tænker jo. Måske kun konservative nu? Jeg tænker ikke kun konservative, okay. Men jeg vil bare lige tage det frem først, fordi det bliver jo direkte nævnt. Man kan sige, der er jo stor, altså Dansk Samling og Stram Kurs, der kan man sige, der er det måske mere i formen, end det er i indholdet. Men det vil så sige, at vi er strammere, end de er. Men der er nok marginaler i virkeligheden. Men jeg anser ikke Dansk Samling som noget, som er... Altså jeg kan godt lide Morten Urskov personligt, han har jo gjort, hvad han kunne, men man kan sige, det anser jeg ikke som en spiller i virkeligheden. Vel? Det er mere en hyggesamtaleklub. Men i forhold til det andet, der bliver nævnt, så må man jo bare sige, at forskellen mellem os og Nye Borgerlige er jo væsentlige. Altså Pernille Vermund står jo der og gisper, når jeg siger til hende, han er jo en fremmed. Og om Nima Samani, den her iraner der, ikke? Hvor er hun chokeret over det, så kan jeg godt se, så er det sgu svært at være i samme parti, hvis det chokerer hende, at jeg konstaterer det åbenlyst, ikke? Og hun synes jo, altså, så, og jeg taler jo heller ikke dårligt om Pernille Vermund her, jeg har ikke noget måde at tale dårligt om Søren Pape Poulsen, fordi ham har ingen respekt for som overhovedet som menneske, men altså Pernille Vermund har jo altid behandlet mig fair, og jeg har også altid behandlet hende fair. Vi er bare uenige, og vi er så uenige, vi kan ikke være i samme parti overhovedet. Det var så heldigt også derfor, jeg ikke var i Nye Borgerlige længere, fordi både hende og jeg var enige om, det skulle jeg ikke være. Mm. Og så meldte jeg mig ud, og ellers var jeg nok blevet smidt ud, ikke? Derfor kan det ikke lade sig gøre, og jeg synes, at det er, jeg synes, man skal sætte sig bedre ind i politikken i de her partier, og så kan man se, at det kan ikke lade sig gøre. Jeg tror, at højrefløjen bare er dårligere til at stå sammen, fordi vi ja, som individualisme. Tænker mere individualistisk. Individualisme gør det super svært at stå sammen, ikke?
Det er jo hele tiden mig. Det ser vi jo også med, altså, dem, der vil være kandidater, ikke? De er ikke interesseret i at bygge en kreds op i stram kurs, men de vil gerne være øverst på stemmesedlen, når der er valg. Ikke? Og det er jo meget individualistisk, ikke? Og det er jo også det, vores politik er, men det andet skal jo også med. Ikke? Mm. Så derfor, når jeg sidder og siger om utopia, så taler jeg også om sammenholdet og den gensidige omsorg og sådan noget. Ikke? Det skal jo også med. Der må man bare sige, islam og kommunisme og socialisme, det er jo kollektivistiske ideologier. Og de er gode til at stå sammen. De er super gode til at stå sammen. Ikke? Og man skal ikke tænke selv, man skal bare være dum og sætte kryds ved liste A hver gang. Ikke? Og det er der jo så cirka 20% af befolkningen, der gør. 20% af danskerne, de tænker ikke selv, de sætter bare kryds ved liste A hver gang, der er valg. Ikke? Det er jo godt at have sådan et fundament. Det er sgu da godt, at man har et fundament på 20% af vælgerne hver gang, der er valg, så vi ikke har nogen hjerne, men så bare sætter kryds ved liste A. Værsgo. Ikke? Så, så det synes jeg er svaret til herren. Ja, det kan til Saxo, ja. Altid. Så spørger Simon Grønning, han spørger egentlig, hvad gør du, hvis din YouTube bliver fjernet? Men vi kunne måske omformulere og sige, hvad har du gjort, siden at din YouTube altså, blev fjernet? Altså, vi har jo lagt en ny Rasmus Paludan YouTube ud, som det går pænt nok med, vil jeg sige. Altså, vi fik da et par virale videoer på den. Altså, den der tåben, der overfaldt mig ved Dotea-vej, den har jo næsten 300.000 visninger nu. Og ham der, som du sagde, var et enkeltstående tilfælde i Tilst. Humor har du. Han fik jo, den ligger på 120.000 visninger nu, ikke? Så det går der alligevel. Men ellers så kan man jo appellere, og grunden til, at vi ikke har fået appelleret ordentligt, det er fordi, det er lavet med, at hvis man har en G Suite-konto, så skal man åbenbart betale for at have en G Suite-konto, før man kan appellere. Mm. Det jeg synes var lidt tåbeligt. Så nu vil jeg så prøve at appellere på, med en anden e-mailadresse for at se, hvordan det går. Men altså, i bund og grund, så er det jo ham der Torben Kullager, eller hvad han hedder, fra Zetland Media, som hele tiden havde en kniv ud efter os. Det var jo ham, der fik YouTube til nogle gange at fjerne videoer, okay, bare baseret på, at han ligesom skabte dårlig pres om det. Nå. Altså, der var en 14-årig somalisk dreng, faktisk også i Tilst sidste år, hvor jeg behøvede så ikke sige noget, fordi det, han selv sagde, det var så sandt, altså ud fra hans situation, og dumt, at det var ligesom, den gik viral af sig selv og kom på hot lige nu og så videre. Der var jo rigtig mange videoer, der kom på hot lige nu i foråret sidste år. Og der gik YouTube jo så bare ind, og det er også derfor, at det ikke kun sket for Lars Krav Andersen, at de lige pludselig er røget af hot lige nu, uden nogen forklaringer, uden man har fået nogen strike, fordi det er jo også sket for Stram Kurs adskillige gange. Ikke? Er I monetized med den nye kanal? Nej. Har I prøvet at søge om det? Nej. Fordi du tænker bare, at det er fuldstændig håbløst. Ja. Men I var jo med den første kanal for lang tid siden. I var med begge to en overgang. Ja. Og så blev det først fjernet på Stram Kurs, og så blev det fjernet for Fridens Stemme. Men Fridens Stemme havde faktisk stadigvæk, det var jo en af de der fejl, der i det, havde stadigvæk den der superchat-funktion. Og den har man jo kun, hvis man er monetized. Men sjovt nok, så selvom vi var demonetized, så havde vi stadigvæk superchat-funktionen. Det skal jeg da prøve, fordi jeg har bare afskrevet det med det samme og siger, jeg har ikke den funktion, men jeg skal lige prøve at se, om jeg har det. Ja, fordi den havde vi så stadigvæk, og der var jo ofte nogen, der bare lige sendte 1000 kroner. Ja. Værsgo. Mm. Så det var ret sjovt, men det var så heller ikke evigt. Men altså, grunden til, at jeg griner, det er ikke, fordi det er sjovt, men det er jo tragisk, ikke? Men man kan sige, det er jo, når man er så højt profileret, at deres almindelige processer fungerer, ikke, men at deres pressechef ringer bare og siger, åh, ham der kulag, og han bliver sur, fjern lige den der video fra Stram Kurs, sand lige ned, ikke? Så. Men er du egentlig ikke bedre sted som Rasmus Paludan og som leder af Stram Kurs nu i 2020, end du ville have været i 1990 for eksempel? Der havde vi jo slet ikke sociale medier, der var der intet outlet til noget, der ikke var mainstream medier. Ja, det er jo svært at vurdere, fordi man kan sige, situationen i øvrigt var også helt anderledes dengang. Hvis chokfaktoren er vel anderledes? Ja, så man kan sige, overhovedet kunne komme ud med noget som helst, kræver sociale medier, at folk finder ud af det. Og det er vel nemmere nu, end det var dengang. Trods alt. Men trods alt, ikke? Men man kan så også sige, at det galt jo også andres muligheder for at komme ud med noget. Så på den måde kan man sige, at jeg kan ikke sige, hvad man havde gjort i 1990. Men de problemer, vi har nu, var heller ikke i samme grad i 1990, vel? Så derfor kan man sige, at det er jo også anderledes, ikke? Men ja, det er da en fordel, at der findes internet, og vi har jo også tænkt os at lave en side nu, hvor at alle vores videoer ligger på vores server, sådan at man selv kan gå ind og se alt det, man vil. Cool. Godt svar. Så spørger danskeren André, hedder han. Han spørger, hvad er dit generelle indtryk af PET's sikkerhedsvagter? Det er jeg sikker på, at de vil blive glade for at blive kaldt for sikkerhedsvagter. Ja, altså det er jo politifolk, det er polititjenestemænd, som på et tidspunkt deres karriere søger over i livvagtstjenesten i PET, ikke? Livvagtsafdelingen. Og mit indtryk generelt er, at de gør da det bedste for at udføre deres job med de retningslinjer, de har for deres job. Og deres retningslinjer for jobbet, det er jo, at
man gider ikke være et sted, hvor at der er kun 50% risiko for, at jeg bliver nakket. Mm. Altså, det er man ikke så meget tilhænger af, vel? Og det vil sige, at de er meget lidt, at de har ingen interesse i, hvad der er godt for mig politisk, eller jeg skal komme ud med mine budskaber. De er interesseret i, at der ikke skal ske mig noget. Ikke? Og de vil helst heller ikke have, at der sker dem noget. Mm. Fordi hvis der sker dem noget, så er det også svært at beskytte mig. Ikke? Og det vil sige, at der er en hel masse begrænsninger i forhold til det. Ikke? Og så kan man sige, at det store problem er jo, at de vil jo helst ikke farlige sidder hen, hvis ikke de har en form for sikkerhed fra den lokale kreds. Ja. Og der er stor forskel på, hvad lokale kredse synes. Og man kan sige, København, de vil normalt gå rimelig langt. København er jo også virkelig kredssøn i landet. Der er også meget, meget mere politi. Der er meget mere politi, og de har og også meget mere hardcore specialiseret politi. Og sådan noget, reaktionspatruljer. Ikke? Reaktionspatruljer i et væk, ikke? Eller mere eller mindre. Ikke? Og der er meget mere. Så København er villig til at gå ganske langt for at have en sikring af PET, når de er ude med mig steder. Det er også derfor, at jeg forholdsvis ofte, hvis jeg har lyst, kan gå på Blågårds Plads, uden det kræver alt for meget planlægning. Okay. Ikke altid, men altså, jeg kan være der, bare ikke demonstrere der, men jeg kan være der, ikke? Men andre kredse har det helt anderledes. Og der kan man sige, det er fordi, selvom man ikke skulle tro det, så er de mere hardcore, der har overtaget, det er ikke København. København er ikke, der er ikke et område, hvor det er fuldstændig overtaget. Ja, men hvad med Nørrebro? Ej, det er faktisk ikke helt så enkelt at sige, fordi der er ikke en sådan samlet skare af fremmede finder, som kontrollerer Nørrebro. Det er ikke tilfældet, vel? Der er selvfølgelig nogen af alle mulige sammensæng, der kan gå amok, som det skete i dagen efter den 14. april sidste år. Men det er ikke sådan, de kan bare komme med 20 biler og jagte mig væk helt på samme måde, vel? Men det er der andre steder. Og det er der i Odense, og det er der i Aarhus. Og det vil sige, at der er det simpelthen, altså Voldsmose, der var jeg læste en kort notits, ikke? Der var en hastighedskontrol i Voldsmose, det fandt man også ballsy af Fyns politi, at de gør det. Det er sjældent, at jeg troede, det var en vits, hvis nogen sagde, at de gjorde det, fordi jeg ved godt, hvad Fyns politi er, ikke? De aflønner af smart blot have mit til at have en eller anden fiktion om, at det fungerer så godt, ikke? Hvad skete der så? Ja, der skete det, som enhver idiot kunne have sagt, ville ske, nemlig så snart der er den forkert, der får en fartbøde, så kommer 40 og truer politiet og kaster sten på dem osv., ikke? Og det er klart, når de kaster sten efter politiet, fordi en person får en fartbøde ved Voldsmose, hvad gør de så, hvis jeg kommer? Ikke? Altså, så derfor så siger Fyns politi, ja, PT, I ringer og siger, I gerne vil ud med Rasmus på Bøgetorvet, og I spørger, hvor meget backup vi kan stille. Vi kan stille 0 betjente. Og det gør de selvfølgelig, fordi så ved de godt, at PT siger, det kan vi ikke, Rasmus. Vi kan ikke køre på Bøgetorvet, for Fyns politi stiller 0 betjente. Og det er selvfølgelig med vilje. Og så kan man sige, jamen, kan du så ikke bare anmelde en demo 14 dage i forvejen, eller en måned i forvejen? Det har jeg jo gjort. Altså, det har jeg gjort utallige gange. Og så siger de bare, ja, der er fare for voldsom forstyrrelse af den offentlige fred, så du kan holde det inde på Flakhaven, som er rådhuspladsen i Odense. Ikke? Men det har jo ikke nogen relevans, når jeg vil demonstrere mod dem, der er voldelige på Bøgetorvet. Sådan er det. Ikke? Så det er men jeg vil sige, det, der er mest ekstremt med Voldsmose, modsat Aarhus, det er i Voldsmose, der må jeg jo ikke engang komme bare ved at gå en tur. Altså, det er fuldstændig udelukket. Det er fuldstændig no-go forever, Voldsmose. Og jeg har også testet, hvor langt væk jeg skal være for Voldsmose, for at få lov til at stå der. Og det er sådan cirka 500 meter. Jeg kan få lov til at stå i 500 meter fra den mindst farlige hjørne af Voldsmose. Det er tilladt. Ikke? Og så er der jo Aarhus, og der kan man sige, der har der jo været muligt at gå nogle gange rundt i Gellerupparken. Ikke som demonstrationer, for der er det samme som Odense, det bliver altid afvist. Altid, ikke? Men der kan man så se, lige for øjeblikket, der har jeg åbenbart ved min blotte tilstedeværelse pisset herrefolket, nyadlen, så meget af i Gellerupparken, at det ikke er muligt. Så derfor fik jeg jo her i søndags, fordi der gad Østjyllands politi sgu ikke mere, så der sagde de bare, ja, hvis Rasmus kommer overhovedet inden for Aarhus fra nu af, så får I 0 betjente PET. Værsgo. Og så sagde PET, ja Rasmus, hvis du kører inden for Aarhus kommunegrænse, så kører vi ikke med. Sådan er det. Hvordan kan de tillade sig det? Fordi du skal jo beskyttes under alle omstændigheder. Det kan de heller ikke, og det er, og har jeg også tænkt mig at klage over, fordi det er jo at spille hazard. Altså, hvad har de så tænkt? Så har de så rent tænkt, at jeg skal køre ind uden dem og blive slået ihjel, eller hvad? Ikke? Så må de jo i stedet for bide det sure æble og meddele et påbud efter paragraf 5 i politiloven, om at nu påbydes du ikke må være der. Så kan jeg jo klage over det og sådan noget. Ikke? Men det der med, at hvis du ikke følger vores anvisninger, så kører vi væk fra dig. Altså. Var det gældende alt, eller var det kun, hvis det var demonstrationer? Hvis nu du skal til Øst-Kyst Hustlers koncert på Fatter Eskild, et hvert ophold inden for Aarhus, medført af PET, ville køre deres vej og først komme tilbage kl. 8 dagen efter. Ja, okay. Hvordan er dit personlige forhold til altså PET-agenterne? Du er ikke bange for at have en konflikt med politiet og heller ikke PET. Er det sådan anstrengt? Eller, du går jo op af dem 24 timer i døgnet.
stort set. Ja, altså må jeg sige, at man prøver jo så vidt muligt, når man skal gå op med folk 24-7 i døgnet, så kan man være lidt mere medgørlig, end hvis man kun møder idiotindsatslederen Kim hver andet år. Ikke? Det, ja, giver jo sig selv, ikke? Altså, der er jo nogen, man svinger bedre med end andre, det kan jo ikke undgås. Så der er jo heldigvis en hel del, jeg svinger rigtig godt med, og så er der jo nogen, som det kan være mere en udfordring med. Sådan er det jo, ikke? Okay. Altså, ja, det er jo ikke så mærkeligt. Man kan så også sige, at meget af det handler jo også om, altså noget af det, der er selvfølgelig altid nogle politifolk som idioter, for der findes også idioter, der ikke er politifolk. Sådan er det jo, ikke? Og det er jo svært at undgå, uanset hvor man færdes, ikke? Og så må man prøve at håndtere det på bedste måde. Man kan så sige, det der, som bliver påpeget omkring, at de da ikke bare lovligt kan sige, nu beskytter vi dig ikke, det er jo ikke dem personligt. Jeg kan selvfølgelig altid være en idiotisk livvagtsleder eller to, som ligesom ringer og siger, nu skal I sige, at vi ikke beskytter ham, fordi han har været besværlig i dag. Men ellers så er det jo så omfang noget, der kommer oppefra, altså fra de højere magter i PT. Mm. Og det er jo ikke acceptabelt i et demokratisk samfund. Nej. Så må de jo bruge paragraf 5 i politiloven. De kan jo ikke bare sige, nu beskytter vi dig ikke, hvis du går derhen, vel? Hvis nu du på en date, for eksempel, er der så to politibetjente, der går på hver sin side og kigger på dig? Altså, kan du være ude i den virkelige verden, uden altså, at... Der er jo altid en dynamisk afstandsvurdering, ikke? Okay. Så de prøver at holde så lang afstand, som de kan forsvare. Ja. Man kan sige... Vi sidder jo her, uden der er nogen PT-folk i lokalet, kan man sige, ikke? Og det er jo en vurdering af, hvor farlige folk er, ikke? Og hvis jeg sad på en bænk på Nørrebro, så ville de selvfølgelig være tættere på, ikke? Okay. Og det vil sige, at altså, jeg kan godt have gæster i mit eget hjem, for eksempel, ikke? Jeg behøver ikke slippe PT ind i mit eget hjem. Okay. Og heller ikke i mine paladser rundt omkring, men altså, vi er jo ved at etablere os med Rigsgård rundt omkring i landet. Ja. Rigsgård, det er sådan en smuk titel, ikke? Ja, man kan sætte Rigs foran alt muligt, og så får man sådan lidt, ja, lidt sej, ja, national, ja, arkitekt. Jeg skal nok lade være at fortælle, hvad Rigsstaven er, men... Ja, det må du nok heller være at fortælle, men Rigsgård, er det så det lokal? Det er et lokalt sted, hvor vi har overnatning og møder osv., ikke? Og der har, det er jo ikke hemmeligt, at vi har et større ejendom i Jylland, som er vores vestlige Rigsgård. Okay. Lad os tage sidste tre spørgsmål her. James Westfall spørger, hvad er din holdning til retten til at bære våben? Det har du selvfølgelig svaret på. Givet en lille smule om. Men jeg vil om, sige, men... at så længe at vi har det meget multietniske, multikulturelle samfund, som vi har nu, ja, så er det jo et problem, fordi retten til at bære våben hænger meget nært sammen med, at der er en gensidig tillid og omsorg i borgerskabet. Og det er der jo på ingen måde nu. Så derfor er det jo et problem, så længe det hersker. Hans spørgsmål fortsætter til, kunne det tænkes, at et privat sikkerhedskorps, / milits, trænet og mobiliseret enten stram kurs eller folk, der sympatiserer for jeres sag, bliver aktuelt, hvis politiet nægter at stå for sikkerheden til stram kurs, demo og happenings, eksempelvis i Aarhus? Altså ikke med våben, for det er ikke tilladt. Men der findes jo allerede det, der hedder Guardians of Denmark og sådan noget. Der er jo allerede folk, der har lavet forskellige vagtværne, ikke? Og man kan sige, det er en meget interessant tanke, som jeg har haft, at man kunne da godt sige... Okay, men altså, så kører PD deres vej, og så går jeg så sammen med 100 vagtfolk i stedet for rundt i Gellerupparken, og så kan vi jo se, hvordan det går, ikke? Det kommer til at ende vildt. Ja, det gør det jo, fordi så får de jo lov til at vise præcis, hvad de gerne vil, de fremmede fjender, ikke? Og det, de vil, det er jo gerne, at de vil gerne vinde med fysisk vold. Det er jo det, de ønsker, der at hæve det. Og det har de jo gjort flere gange. De er jo vant til at vinde med fysisk vold, ikke? Fordi de driver PT og politiet væk hele tiden, ikke? Men jeg kunne sagtens forestille mig, hvis der er 100 stærke danske mænd, der rigtig godt kan lide at bodybuilde, som siger, at de vil faktisk gerne gå en tur med Michael Åparken. Så siger jeg til PT, ved I hvad, så må I jo komme tilbage kl. 8 i morgen, og så går vi lige en tur i Gellerupparken, ikke? Men jeg tror ikke, at det kommer til at stoppe meget hurtigt, for jeg tror, at så kommer Østjyllands politi med en lille bitte patrulje og siger, du er frihedsberøvet, Rasmus. Og så hiver de mig væk. Hmm. Ja, det er lidt omvendt land, omvendt stand. Det er det, men altså, de vil gerne lave de her rektalundersøgelser på mig. Det har de så ikke fået gennemført endnu, men altså, hvem ved, det ligger de sikkert og drømmer om, ikke? Og der er grunden til, at jeg siger det er, fordi jeg blev frihedsberøvet i oktober, og der kom jeg jo så ind i en celle på Station Bellahøj, og så var der en eller anden snotvalg på 22 år i uniform, der sagde, ja, og nu skal du så tage alt dit tøj af. Blev du sat i venterum, fordi du hvad? Jeg var administrativt frihedsberøvet. Og så ville de visitere dig i bund? Ja. Nej, have alt mit tøj af. Det er jo også altså, visiteret i bund. Ja. Det, der er jo ikke nogen proportionalitet i det. Nej, og der står også i loven, at frihedsberøvelsen skal være så kortvarig og skånsom som muligt. Altså alt det tøj af, det skulle ikke specielt skånsomt, hva'? Og det jeg burde have sagt, og jeg fortryder så meget, jeg ikke sagde til ham, jeg burde have sagt, tag selv alt det tøj af. Men det sagde jeg ikke. Jeg sagde til ham,
det gør jeg ikke. Du kan tage mit tøj af, jeg tager ikke mit tøj af. Ja. Og så, så jamen, det skal du, og så siger jeg, så må du få en læge til det, altså jeg gider ikke tage mit tøj af for dig. Og så, sagde jeg, så har jeg også været frihedsberøvet på Fyn, og der skulle man ikke tage alt sit tøj af. Og så var det en gammel nisse, der sagde, ej, men vi gør det anderledes her i København, og jeg bare sådan. Altså. De er vilde med det inde på Station City. En af de gange, jeg har været anholdt i forhold til noget aktivisme, det var også tage bukserne ned, gå i hook og sådan noget. Altså ja, ja. Som om, at jeg var en eller anden narkokurér, der var selvmordstruet. Det her var ikke tage bukserne ned, det her var tage alt dit tøj af. Ikke? Ja. Men de vil bare gerne ud af en nøgenbad. Ja, det kan være, ja. Men altså, du ved, as in everything, context is king. Ja. Men jeg vil sige til dig, at så endte jo så med, at så sagde ham der, så gik ham der til 22-årig snotvalp, så ud og sådan noget, så sagde ham der, det er lige meget. Så endte det jo så med, at jeg ikke behøvede at tage alt mit tøj af. Ikke? Men jeg blev dog ekstra visiteret uden på tøjet af ham betjenten, ikke? Men altså, det er jo bare ydmygelser for at nedgøre mig, ikke? Altså, I prøver bare at ydmyge og fornedre mig. I øvrigt, ligesom muslimerne gerne vil, ikke? Men det er jo ret upassende, altså, og man fatter det jo ikke. Men altså, det, jeg vil så sige, så foretrækker jeg klart den frihedsberøvelse, jeg oplevede i Kalundborg for et par måneder siden, fordi det, den fedeste frihedsberøvelse, det er den, hvor man sikkert klar over, at man har været frihedsberøvet. Det er det sjoveste. Det regner, og jeg er så blevet forladt af PET, og på vej tilbage til demoen, så kommer der en patrulje. Nå, hej Rasmus, hvad laver du her? Jeg var på vej til demoen. Nå, jamen, vi skal lige undersøge nogle ting først, og det regner. Har du ikke lyst til at sætte den i vores bil? Jo, det kan jeg godt sige, så det regnede også. Jo. Det var fint. Sidder vi der og snakker og hyggesnakker om ting, og hvad er Grønland og alle mulige ting. Ikke? Så går der 2 timer, og vi kører sgu lige ned på stationen dernede, fordi vi skal lige mødes indsatsleden hernede. Og jeg taler også med en politiinspektør omkring, hvornår vi skal demonstrere senere på dagen og sådan noget. Og så kommer indsatsleden så hen 2 timer senere og siger, ja, du blev frihedsberøvet her klokken det, og nu er du så løsladt. Hvad? Så det er jo at foretrække. De var mere pædagogiske, om man så må sige. Ja, vil jeg undlade at fortælle mig, at jeg var frihedsberøvet? Ja, det virkede jo meget bedre, det vil jeg så sige. Det må man jo erkende. Det var bare det, der trækker. Det kan noget. Altså, lad være med at fortælle folk, de er frihedsberøvet. Usynlige trammer, det er de bedste. Ja. Vi tager andet sidste her. Det bliver fra Mr. Chongolongo. Han spørger, om du kunne være villig til, at dig og Lars Tejlade begravede stridsøksen. Ved du hvad? Jeg tror næsten ikke, jeg vil kommentere det der. Jeg vil sige, at der er ikke nogen stridsøkse. Lars Tejlade, han har meldt sig ud, og det har han gjort for sidste gang, heldigvis. Og hvis man gerne vil vide noget om Lars Tejlade, synes man går ind og se hans video, hvor han står med et stort fucking bræt og er dybt ophidset i Søndermarken, og siger, at han er klar til at smadre nogen, og har inviteret til en anden form for ståskamp. Jeg synes sådan set, den beskriver Lars Tejlade meget fint. Så Lars Tejlade er ikke medlem af Stram Kurs længere, og han bliver det heller ikke igen. Jeg har også altid tænkt, fordi du siger meget der med, at du vil ikke have vold, men han har altid fremstået lidt som en, og til dem, der ikke ved, hvem det er, ham, der har sådan et M, når han rynker panden. Han virker meget voldelig, når han har været med til dine demonstrationer. Ja, og man kan sige, så længe politiet ikke beskyttede mig, så var det jo tilvis en fordel at have nogen, som gerne vil skubbe en eller anden væk, som prøver at angribe mig. Men man kan sige, vi kan jo ikke have folk, som, og nu taler jeg generelt, for jeg gider ikke sige mere om den person, men helt generelt kan vi jo ikke have folk i partiet, som skaber dårlig stemning ved at have meget sådan personlige, hadefulde konflikter og kommer med mærkelige rygter og sådan noget. Og man kan sige, nu har han jo lagt en video op, og jeg gider næsten ikke have, at det skal være en reklame for sådan noget, men man kan sige, nej, jeg gider bare ikke bruge tid på, at folk kommer og siger til mig, nu skal du høre, hvad en person har sagt om dig, fordi hvis jeg skulle bruge tid på det, så kunne jeg ikke bruge tid på andet. Så det burde bare sådan, det er jo. Altså. Nej, jeg kan sige, at han er også medlem af Stram Kurs, sammen med Mr. Chongolongo. Han er nummer 1707. Sidste spørgsmål, det er fra Ahyr Q, der spørger, hvad er Paludans holdning til aktiv dødshjælp og til henrettelse af folk, der har begået et mord? Det synes jeg er et spændende spørgsmål. Ja, det er et spændende spørgsmål. Nu ved jeg jo, hvordan retssystemet fungerer. Det må man sige. Og derfor kan jeg jo ikke rigtig tilslutte mig, at man dømmer folk til døden, fordi jeg ved, hvor fejlbarligt retssystemet er. Det er problemet. Altså, der er godt nok mange i Danmark af de her 700.000, som jeg gerne vil have blive henrettet. Det må jeg sige. Men det kan ikke lade sig gøre, baseret på retssystemets fejlbarlighed i virkeligheden. Ikke? Så det er min opposition til dødsstraf, nemlig at det er fejlbarligt, hvem der skal henrettes for hvad. Omkring aktiv dødshjælp, jamen, der er nogle tilsvarende fejlbarligheder i samtykket til det, som gør, at jeg er meget, meget betænkelig ved at tilslutte mig det. Også fordi jeg jo ved,
at selv folk, der er meget, meget syge, er i stand til at dræbe sig selv. Og jeg mener, at hvis man er så syg, at man ikke er i stand til at dræbe sig selv, så er man også for syg til at kunne give et ordentligt samtykke til at blive dræbt. Mm. Så det mener jeg sådan set flugter meget godt med hinanden. Ja. Så derfor, det er fuldstændig ens ret at dræbe sig selv. Jeg vil normalt opfordre til, at man ikke gør det. Ikke kun af hensyn til sig selv, men også fordi, og normalt er der jo nogen, der elsker en, og bliver meget ked af det. Ikke? Altså, det må da være noget af det værste, hvis man har en nærstående, som begår selvmord, tænker jeg. Jeg kan sige, at det blev påstået i sidste år, at der var en, jeg havde som klient, en 17-årig, som havde begået selvmord, men jeg mener jo helt klart, at han blev slået ihjel, der hvor han var tvangsanbragt, så derfor så reagerede jeg med en anden form for vrede og sorg, kan man sige, men meget ked af det blev jeg nu alligevel. Men også fordi han jo havde fortalt mig kort tid forvejen, at han var blevet udsat for alle mulige ting, så meget trist. Men jeg mener sådan set, at det vigtigste det er, at der er uklarhed om samtykket. Og så er det jo reelt, at man dræber en anden menneske. Altså, og der må folk simpelthen selv gøre det, og hvis vi skulle stå i den situation, at folk ikke er i stand til det, så er det selvfølgelig en ærgerlig situation. Men så vil jeg synes, at det er det mindre onde i forhold til, at vi står i en anden situation, nemlig at folk bliver slået ihjel, mens de i virkeligheden ikke har lyst til at blive slået ihjel. Det vil sige, at farmor synes, hun ligger familien til last, og så tænker hun, I må godt slå mig ihjel. Ja, nemlig, og det vil jeg gerne undgå. Ja. Og så kan det være, at farmor er blevet så senil, og så bla bla, at hun ikke kan slå sig selv ihjel, men inderst inde tænker, nu vil jeg virkelig gerne dø. Men det er jeg så villig til at leve med. At hun så ikke får lov til at dø lige der. Fordi jeg vil ikke tillade det andet. Nej. Rasmus, det har fandme været spændende at have dig inde. Tusind tak, fordi du kom forbi. Har vi nogle afrundende ord, Lars? Jeg tror, jeg er kommet det meste igennem af det, jeg gerne vil spørge om. Du er et enormt spændende menneske. Det må jeg sgu sige. Jeg er et af de mest spændende mennesker, jeg nogensinde har mødt. Du er et enigma, kære Rasmus. I kan jo altid bare invitere mig ind igen, hvis der skulle opstå noget nyt, ikke? Fandme lov dig, for vi gerne vil. Lad os runde af det. Tusind tak, fordi du var med.